I dagens podcast er vi så heldige at have Brian alias BF Lifestyle med i podcasten. Han er en af de største bil-youtubere her i Danmark, og vi skal vide, hvem han er. Brian har både kørt ulovligt på knaller og haft flere Lamborghinier. Alt det og meget mere i den her podcast. Dagens podcast er sponsoreret af drymeetups.com, som nu også har en mobilapp til at finde dine meetups nemt og gratis. Dagens podcast er også sponsoreret af thekingofawareness.com, som har cyber-awareness-træning til dine medarbejdere for at beskytte dig imod den stigende cyberkriminalitet. Rigtig god fornøjelse med dagens podcast. Og Brian, nu kan vi sgu ikke snakke mere, nu er podcasten i gang. Nå, jamen, velkommen til podcast. Jo, tak. Det lykkes endelig, langt om længe. Jeg har faktisk glædet mig, jeg har faktisk lige siden jeg har set, du begyndte på podcast, jeg har faktisk gået og ventet lidt på en invitation, så jeg blev rigtig glad, dengang du skrev til mig. Der var flere, der sagde, at du skulle med. Jeg havde tænkt at tage dig med alligevel, det var meget oplagt. Og det er efterspurgt, eller hvad? Det er efterspurgt. Det er det dejligt. Alle mine fans. Jeg tror ikke, at der er nogen af dem, der følger mig, der ikke ved, hvem du er. Nej, det er jeg da glad for. Håber jeg. Nej. Nej, det tror jeg ikke, der er. Det tror jeg. Hvad hedder det? Det, jeg tænker på, vi skal snakke om i dag, det er jo om dig, og hvor fanden hele den der bilinteresse, den starter fra. Ja. Og så tænker jeg, at der har været lidt i medierne her på det sidste omkring Lamborghini. Du har været lidt uheldig med det. Ja, rigtig meget. Ja, det er lidt tavligt. Jeg måtte jo lige køre en 2 timers research af dig forleden dag, da du lagde en meget lang video ud, for at det kunne blive up to date. Ikke? Og det værste er jo, det er faktisk ikke kun Lamboen, det er også Viberen. Ja. Så det er faktisk 2 biler, der er noget mere. Det er ret sindssygt. Ja. Men lad os lige træde tilbage. Ja. Hvordan startede det hele? Hvornår kom din interesse for biler egentlig? Jamen, jeg tror, den har været der lige siden, min hjerne den begyndte at kunne tænke selvstændigt. Lige snart kunne finde ud af, 4 hjul kunne køre, det var sejt. Så jamen, altså, nu kan du se, min søn Sian, han er 2 år, ikke? Ja. Og han er jo allerede totalt biltosset, som i fuldstændig. Og jeg tror ærligt, at vi minder rigtig meget om hinanden der. Ja. Og det er jo så overhovedet ikke noget, jeg selv kan huske. Men min mor og min far har sagt til mig, at da jeg var barn, og det har jo igen været Sian, jamen, så kunne jeg blive sat ud i en lastbil eller en bil, og så kunne jeg sidde der i 4 timer og være underholdt, bare at sidde og trykke på knapper og ret og sådan noget. Ja. Og fuldstændig det samme, sådan er Sian også. Det har han været, siden han var 1,5. Man bliver hypnotiseret af at sidde derude på en eller anden måde. Hvis vi ikke ved, hvor Sian er, så er han ude i garagen i en af bilerne. Enten sidder og dytter, trykker på katastrofeblinket eller langlys. Bare når han dytter, så ved du, hvor han er. Ja, det er rigtigt. Nogle gange får man bare et chok, når man går ind i huset og lige pludselig, og så kan man bare høre, at det bare... Ved han så også, hvor bilnøglerne er, når han skal lære at starte den? Det værste er, det var en dag, der jeg havde godt tænkt på det, og han sagde, at han er simpelthen for lille til det. Men han er klog. Men det er han virkelig. Ja, så lige pludselig en dag, så går vi ud i garagen, mig og Lærke, og så ser vi, at han sidder med et eller andet. Så er det nøglerne. Og det har han været inde og tage på bordet, inde i køkkenet, og gå ud, så har han eddermame taget dem i tændingen. Ej. Og det er jo fordi, han sidder jo og afspejler, hver gang jeg har kørt ham i dagpleje, hvor jeg stikker nøglen ind og sådan noget, så han har siddet og proppet tændingen, altså nøglen ind i tændingen. Og der begyndte vi at tænke, okay, det her, det skal op i nøgleskabet nu, hvor han ikke kan nå. Så kører han lige pludselig en dag ud af garagen. Kunne du se det, han lige pludselig tænder bilen, ikke også? Jeg har faktisk, ikke lige med en bil, men da jeg var barn, der købte min far en go-kart til mig, sådan en, man kunne skubbe med benzinmotor. Ja. Og så en dag, så gik jeg hjemme, så mig og min kammerat, vi skubbede den, så startede den jo, og så kørte den ind i et træ. Og jeg anede ikke, hvad jeg skulle gøre, bare husk, jeg var fuldstændig panik, og så løb jeg bare. Ja. Så stod den bare der og kørte, jeg tror, den kørte varm faktisk. Den stod bare og kørte hele dagen, indtil min far kom hjem der. Hvad? Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Jeg blev så bange. Jeg tænker, at Sian ville have det samme, hvis han kører ud gennem garagebordet. Ja, det tror jeg også. Så bliver han, han lidt forskrækket, ikke? Ja, det der skal vi helst ikke hen. Og det går ikke. Nej. Men det vil sige, du har også bare altid siddet inde i bilerne og synes, det var spændende. Jamen altså, jeg har fået at vide, at jeg blev sat ind i en bil, hvis det var, at de lige skulle have mig aflastet, eller hvad man kan sige. Ja. Jamen, så kunne jeg sidde derude i hvert fald 4 timer her forud og være underholdt. Og, så jeg tror bare, at det er jo kommet på en eller anden måde helt naturligt, fordi altså, hverken min mor eller far har været sådan totalt bilnørdet. Altså, min far kan godt lide biler, men det er overhovedet ikke på et plan, hvor at... Jeg synes, det er også din mor. Ja, min mor er kommet ind i bilmiljøet, kan man sige. Ja, men det var faktisk, det var efter, at jeg egentlig hev hende lidt med ind. Fordi jeg tror, det var efter, at jeg købte Supran, da jeg var 16 engang. Ja. Der tog hun jo med mig til England for at køre den hjem, fordi jeg kunne ikke selv køre den her bil.
Og jeg tror, at den tur, den satte noget i gang med min mor. Ja. Selve turen med, hvor at vi blev rystet lidt sammen, ja. Og den her oplevelse, vi havde med det, du ved, det, jeg ja. Tror, det satte nogle ting i gang med min mor, hvor at hun kunne se noget fedt i ja. Selve bilkulturen. Ja. Og siden dengang, så er det egentlig bare vokset og vokset på hende. Ja, og vi har jo haft nogle rigtig fede oplevelser med bilerne ja. Sammen også. Ja, jeg ser YouTube og alt det. Hvad siger du? Ja, jeres YouTube og alt det samme der. Ja, sådan nogle ting. Og, ja. Og generelt også bare, så købte hun jo en MR2'er, ikke også? Fordi ja. Nu ville hun have et eller andet fedt. Ja. Og kort tid efter hun havde købt den, så købte jeg jo en MR2'er, fordi ja. At det var en mega fed bil, og så tænkte, det skal jeg også have. Ja. Så vi lagde jo og kørte sammen ud til stranden i begge vores MR2'er. Hendes ja. Var sort, min var hvid, det var helt perfekt. Der er faktisk sådan en til salg over på kampen aktioner derovre. Er der det? Ja. En MR2? No. Ja. I den, altså, jeg tror faktisk, der er både en 1'er og en 2'er, ja. Mark 1'er og 2'er, okay. uden afgift eller andet derovre. Ja. Nå, altså, det var ikke fordi at lige men, skulle. Ja. Nej, men det var altså det der var bare et eller andet der, og hvor mange hvad har jeg været her måske midten af 25 eller sådan noget, ja, starten af 20'erne. Midten af 20'erne, hvor mange har haft den del med deres mor? Ja, det er der ikke mange der. Det er der ikke. Nej, præcis, og du ved, jeg tror bare det rystede os sammen på en eller anden måde og gjorde at altså jeg tror også det er det der har gjort at min mor ligesom er blevet lidt bilinteresseret, ja. Det her med at vi som altså du ved, hun kunne være sammen med sit barn på ja. På en måde hvor ja. Ja, det er bare fedt. Og det er jo det, man gerne vil. Det er også det, du lærer nu. Altså, man vil gerne lave noget, hvis det gør, at man kan være sammen med sine børn, så det giver meget god mening. Lige præcis. Ja. Altså, når man bliver forældre, ved, så der kommer nogle andre prioriteringer. Og du kan ikke forklare folk, der ikke er forældre, vel? Nej, det kan man ikke. Du kan ikke forklare det. Nej, og jeg har jo hørt det der hver eneste gang, at folk de har sagt, ah, men det skal man, det altså, den følelse får man først, når man er blevet forældre. Eller det ved først, hvis man, man ved først, hvad man taler om. Ja. Når man er blevet forældre og så videre, og jeg kan kun sige, at det er så sandt. Altså, du ved, der sker et eller andet i en, og man modnes på en helt anden måde. Ja. Man får en kærlighed, man aldrig nogensinde har følt før. Ja. Altså, og man ved først, hvad kærlighed er, hvad ægte kærlighed er, når man har haft et barn, eller har et barn. Og level før, det må være, når man har en hund. Man kan sige, altså nu havde jeg jo, jeg fik jo Cody i en hård periode, hvor at jeg havde et hus, der brændte, du var her tilbage i 16, hvor jeg blev påkørt og faldt ned fra tag, og havde indbrud, og så havde jeg et hus, der brændte også. Og der får jeg jo Cody, min hund, for ligesom at prøve at redde mig, kan man sige. Fordi jeg følte mig meget ensom, og jeg var lige gået fra en ekskæreste på det tidspunkt her, og så følte mig meget ensom, både selv i et helt nyt hus, og havde egentlig rigtig mange biler ude i garage, man kan sige, det var mine drømmebiler, og du ved, altså udefra set ind, kunne man sige, okay, fuck, han må leve livet ham her, undskyld, jeg banner. Ja. Jeg ved ikke, om det er okay her. Det var jo mega fedt, og udefra set så folk jo, at han må leve drømmeliv ham her, du ved, han har jo alt det, som han har ønsket. Ja. Men jeg sad faktisk og var ulykkelig hver eneste aften, og sad og spiste aftensmad selv, og sad og græd, og kiggede ud på bilerne og tænkte, ej, det betyder ikke en skid, når du ikke har et godt fundament. Nej. Er det fuldstændig rigtigt? Altså, jeg havde jo selvfølgelig min familie, ikke? Ja, men det er jo ikke noget andet, ja. Ja, men alle de ulykker, jeg var udsat for i 2016, gjorde bare, at min psyke og min personlighed, den var knækket. Altså, jeg var ikke lykkelig. Ja. Og så betyder biler og succes bare ikke intet. En skid. Intet. Altså, som i intet. Ja. Og det er lidt sjovt, Thomas, nu får jeg déjà vu. Ja. Det har jeg ikke, og det har jeg faktisk det har jeg drømt for 3 år siden. Ja. Det er faktisk lidt syret lige. Ja. Nå, jamen det er ikke det, vi skal snakke om. Men det er meget sjovt. Der er en mening med, at jeg sidder her i hvert fald. Ja. Det fik jeg lige bekræftet her. Jeg må ikke sige det, for nu får jeg gode syvende. Nej, det er lidt vildt. Så. Det er sindssygt. Men, der gik det bare op for mig, at det betyder bare ikke noget. Ja. Altså, det der. Jeg havde det jo fedt, men jeg havde bare ikke, jeg var bare ikke lykkelig. Nej. Denne podcast er altid på udkig efter nye sponsorer, så kunne det have din interesse for dig eller din virksomhed, så skriv endelig til os på theflybyman@gmail.com, og lad os se, om vi kan finde et samarbejde, der gavner os begge. Og jeg har snakket meget med min mor. Jeg er rigtig tæt med min familie, altså både min søskende, min mor og min far. Og jeg har snakket meget med dem omkring det her og tænkt, hvad kan jeg gøre? Og jeg kan ikke huske, om det var mig selv, der sådan begyndte at tænke lidt på en hund, eller om der var nogen, der sagde til mig, at du skal have en hund. Ja. Men mine tanker blev i hvert fald lidt over på, at jeg skal have en hund. Ja. Og så havde jeg en bekendt, der havde sådan en Staffordshire, som var rigtig flot, du ved. Og jeg ville egentlig gerne have haft en Rottweiler, fordi den var stor og flot og sådan nogle ting. Men jeg fik at vide, at de skider bare rigtig meget. Og det er bare rigtig, rigtig træls at gå og samle de her store. Det er altså nogle ordentlige mobbedrenge, de laver. Og samtidig så var det jo bare en stor hund. Og så
kiggede jeg sådan lidt på alternativ, der så jeg den her Staffordshire, ja. Bull Terrier, ja. Som er en fantastisk race, ja. Flot og lille, ja. Altså man kan have den med afsted også. Og jeg skriver så til ham her, om jeg må komme ud og besøge dem, for, ja. For at se deres hund, ja. For lige at se, om det var noget for mig. Ja. Og det måtte jeg gerne, så kommer jeg derud og ser hunden, og jeg tænkte bare, du ved, sådan skal jeg bare have. Ja. Så på vejen hjem, der sidder jeg egentlig og kigger på, hvad der er, at hvad der er til salg af hunden. Ja. Og der er et kult til salg i Tistrup faktisk. Okay. Og det er jo kun et kvarter, ja. 20 minutter, ja, et kvarter fra, ja. Hvor jeg bor. Og skriver til mig, om jeg må komme og se på. Der var forskellige billeder af hunden. Ja. Og der var en speciel hund, hvor jeg bare tænkte, det er den, der skal være. Okay. Men der var kun, jeg tror, der var to tilbage ud, ja. Af seks eller sådan et eller andet. Ja. Og så sender jeg et billede af lige præcis den hund. Og jeg sad bare og krydsede fingre for, at den var tilbage. Ja. Og den var tilbage. Ej, ja, det er sjovt. Ja, og så tog jeg så over og så den, og jeg var solgt med det samme. Ja. Og de koster jo lidt, de racer her, ikke også? Men jeg det var ved sådan, jeg ikke en skid om sådan noget. Er det dyre? Ja, de er ret dyre faktisk. Okay. Jeg tror, det er omkring 20.000. Og det er faktisk billigt. Jeg tror, de normalt går for, du skal passe på med, hvad jeg siger, men sidst, ja. Jeg var en undersøgelse, der går de altså for omkring 35.000. Sådan okay. Wow, det er mange penge, det er slet ikke klar over. Ja, de er rigtig dyre. Og så kan jeg da godt forstå, at de laver hunde derhjemme. Ja, ja. Ja, det har også været... det har en også god været forretning. På, ja, ja. Og Cody har jo en rigtig fin stamtavle. Han kommer, ja. Jo fra Linzer Kesslers kult. Okay. Eller det vil sige, han er barnebarnet til Chino, som en, ja. Linzer Kessler har, ja. Har haft jo. Okay. Så det er en halvkendt hund jo. Okay. Ja, den har jo en pæn stamtavle, kan man, ja. Sige. Og det betyder bare, ja, noget det, på det, de her raser. Ja, det betyder noget med dem, ja. Og det var selvfølgelig vigtigt at have en med stamtavle lovmæssigt, fordi at folk de ser lidt skæve på, altså de ser jo lidt det som en kamphund, som det overhovedet ikke er. Ja. Men nej, jeg tog og kigger på ham, og han var bare så fin, og jeg tænkte, den skulle jeg bare have, og få købt hunden. Og den redder mig faktisk i en hård periode, hvor jeg følte, ja. Kærlighed igen. Ja. Altså min kærlighed havde, ja. Jeg et sted at give hen. Ja. Og det betød bare rigtig meget. Altså jeg, ja. Kunne have mit fokus her og gå og opdrage og kramme og, ja. Du ved, alle de her ting. Så det, ja. Reddede mig virkelig, virkelig i en rigtig svær periode. Og den er altid glad for dig. Det er det, der er så dejligt det som jo. Dyr, ikke? Altså. Ikke? Ja. Ja. Så den har jo været med lige siden, og der føler man jo bare en helt speciel kærlighed også. Ja. Han ligesom har været en redning, ja. Og nu har jeg haft ham i mange år jo, og, ja. Han har været med mig i tykt og tyndt. Ja. Og jeg kan også lide at køre bil. Ja, altså inden at der kom barn og kone, ja. Til derhjemme nu, så var han jo med mig alle steder. Ja. Og det var jo, jamen han var jo med ud at køre altid. Han, ja. Elsker også at køre bil. Ja. Det er sjovt. Og jamen altså, du ved, så det er rigtigt, som du siger, det er jo steppet før barnet, ikke? Det er jo for en hund, fordi du får den her, altså, jamen, ja. Også ansvaret for, ja. Et andet væsen. Ja. Så det er egentlig fint nok ligesom at prøve, ja. Men det er jo klart, at når der kommer et barn til, så en helt anden verden. Ja. Altså. Jeg synes, det der er problemet med dyr, for jeg kan også godt lide dyr, men det er bare, de ikke lever så længe, så man bliver såret mange gange, når man har dyr. Det er næsten det værste. Ja. Ikke? Altså, ja, det er lidt bedre med børn, der dør man sikkert før barnet, ikke? Så derfor forhåbentlig, når man ikke selv opdager det. Ikke? Nej, altså. Nej. Altså, det er jo det, altså, der er det jo nok værst med katte, tror jeg. Ja. Fordi altså, hunden kan man jo godt have i 10-15 år. Ja, det er også kun 15 år, ikke? Og du bliver jo måske 100. Ja, ja, det er rigtigt. Mange altså, hunde, ikke? Så du tude over. Ja, jamen, det er rigtigt. Det er rigtigt, ja. Og det er hårdt at miste. Altså, det er det virkelig. Jeg vil sige, der er ikke rigtig nogen forskel. Altså, om det er bare en kat eller bare en hund. Men det er det jo ikke. Det er jo følelserne, så det er jo fuldstændig det er en del af, ja. En del af familien. Det er altså. Præcis. Så. Vi hoppede lige lidt hurtigt hen over din barndom. Ja, du kørte, ja. Biler, og så kørte du hund, ja, ja. Eller købte du hund. Men hvad skete der ellers i din barndom? Altså, hvordan udviklede det der, udover at du sad inde i bilen og slappede af, og det var ligesom det, du fik en ro. Altså, men dog begyndte du at få drømmebiler og sådan, jamen, nogle ting. Jeg kan faktisk huske, min mor, jeg tror, hun havde sådan en Honda Accord eller sådan noget. Ja. Og da hun hentede mig fra dagpleje, så kan jeg huske, hun havde sådan en rød knap inde i bilen. Og den sagde vi, det var Nitro. Okay. Så hver gang at vi, eller turbo, eller hvad, ja, vi kalder det, kan jeg ikke huske, ja. Men hver gang hun satte den til, så var det ligesom om, du ved, så var bilen hurtig, og så, ja. Legte hun racerkører. Okay. Og det var mega fedt, ikke? Hvad fanden var det for en knap?
Var det bare nødblinket, jeg ved, eller? Jeg ved det, jeg tror jeg. Jeg ved det faktisk. Så kører de bare det. Med... Nå, ja, altså, det er mig. Jeg bliver nysgerrig. Ja, jamen, det ved jeg faktisk ikke. Så skal vi se, at jeg kuglegrave gamle akkorder for at finde... Det må vi have fat i min mor om. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Men der var i hvert fald en knap, hvor vi sådan lejede at... Ja. Og altså, en lille mig troede jo på det, ikke? Ja. Så. Men nej, så... Jeg tror, det startede sådan for alvor. Altså, jeg var vild med biler, ikke? Ja. Men da jeg sådan blev præsenteret for bilkulturen, at der, altså, du ved, der er et fællesskab om det her, og du ved, du kan modificere dit bil, og du ved, der er en, altså, man kan nærmest få en familie inden for bilcommunityet. Ja. Ja. Det var i 2001, da Fast and Furious kom. Okay. Og jeg kan så tydeligt huske, at jeg sidder inde i studiet. Det er faktisk også derfor, den sang, jeg har lavet, der hedder... hvad hedder den overhovedet? Chasing Dreams, tror jeg, den hedder, eller sådan et eller andet. Der startede musikvideoen faktisk med, at der sidder en lille dreng og ser Fast and Furious. Ja, det er mig. Ja. Ja, og det er faktisk sådan, hele mit bileventyr egentlig starter. Ja. Og det startede med, at min mors eksmand kommer ind i stuen. Jeg sidder og ser fjernsyn. Så kommer han ind med en DVD og siger, den her, Brian, det er lige noget for dig, den skal du se. Siger, og det var Fast and Furious? Eller? Ja, det var okay. Og der sidder jeg og ser et eller andet og siger, ja. Bare, ej, Brian, du skal se den, det er noget med biler. Ja. Nå, så satte jeg den på med det samme. Ja. Og jeg har været 9 år på det tidspunkt, eller sådan noget, tror jeg. Og jeg kan bare huske for den første scene, da de her Honda'er, de kom med det her grønne neonlys ud mod den her lastbil her. Allerede der var jeg bare solgt, og jeg sad bare... Altså, jeg var fanget for det øjeblik, og så hele filmen frem. Jeg var helt solgt i det her med, at du ved, det var modificerede biler, du ved, det var gejlede biler, du ved, neonlys, det var mega fedt, altså, det var jo... En helt ny verden, der blev præsenteret for. Og for de unge, der kommer nu, ville det være fuldstændig urealistisk, at sådan noget skete i Danmark, fordi vi var røget fængsel og alt muligt andet, hvis vi havde gjort det der, mistet alle vores biler. Ja, præcis. Det under det, ikke? Ja, det er det. Det er, det er faktisk lidt sjovt at tænke på, ja. Jeg sidder og tænker på, hvad for en af alle de Fast and Furious-filmer, der lavede, hvad for en er den bedste? Jamen, altså, det synes jeg var 8'eren. Okay. Fordi at det der, altså hele eventyret starter. Ja. Filmproduktionsmæssigt, jamen, det er sgu et godt spørgsmål. Jeg synes jo 3'eren, så jeg får bad standing. Ja, Drift, ikke? Ja og der var han ikke engang med, men jeg synes bare, det var... Jamen, jeg var kan godt føle, og det er også derfor, jeg egentlig siger, videoproduktion, måske Tokyo Drift, fordi at... Eller, jeg ved ikke, om det er produktionsmæssigt, men der er en fed historie også. Ja, god historie. Ja. Men jeg mangler selvfølgelig Paul Walker i filmen. Jeg tror faktisk, jeg vil sige, 1'eren og 2'eren er nok mine favoritter. Ja. 3'eren, super fed film. Ja. Mangler skuespillerne. Ja. Og så ellers men resten op. Men Diesel er med til sidst, de sidste 16 sekunder. Ja, præcis. men resten op, film man skal se. Ja. Men... lidt for overkill. Jeg har ikke set de nyeste. Det er actionfilm, ikke? Jeg magter dem ikke. Nej. Jeg kan ikke lade være med at se dem. Det kan jeg ikke. Men jeg... Jeg går ikke i biografen. Det kan være, at jeg ser det en dag på Netflix, når det er der. Det kan da være. Ja. Nej, men jeg ved ikke, jeg har et eller andet med, altså jeg skal se dem. Ja. Det er bare sådan en must. Ja. Men jeg synes, at det er synd, at det ligesom har taget den drejning for virkeligheden over til... noget, der er totalt urealistisk. Ja, det er så langt væk fra det var i starten. Jo, så det er bare blevet en pengemaskine. Ja, men det er det. Ja. Og ja, altså, man kan jo godt forstå dem et eller andet sted. De skal jo leve af det. Ja, de skal jo fastholde folk. Det er jo blevet en kæmpe succes. Ikke? Ja. Og det er jo klart nok, at de starter jo med en budgetfilm, som faktisk får kæmpe succes. Ja. Og de bliver jo nok nødt til at prøve at overgå sig selv hele tiden, og så stikker det jo bare af. Ja. Men altså, det er der, det startede for mig, og især det også, da 20 Fast and Furious kom ud, altså, det, ja, men altså, det var jo hele ens barndom, og det var alt, hvad man drømte om. Ja. Det var jo sådan noget, jo. Det er sindssygt nok. Jeg sad faktisk jo før det, for jeg havde fundet nogen, der havde High Octane i New Zealand, som lavede DVD-film. Da jeg opdagede det, mand, så købte jeg... Så, og der var også nogen, der hed noget High eller andet, jeg kan ikke huske. Da jeg opdagede det, jeg tror det var på eBay, man kunne købe de der, få dem sendt hjem. Jeg sad bare og købte dem, jeg havde bare kasser med DVD, hvor jeg bare sad, hvordan de sad og tunede biler og malede biler. Alt skulle jeg bare have på DVD dengang. Så det var sådan før... Før jeg med det samme, bare hamstrede de der, de var jo dyre dengang. Jeg brugte alle mine penge på de der DVD'er, ikke? Så det var meget sjovt. Men hvordan tog du imod Fast and Furious, dengang den kom så? Jamen, det var det samme som alle andre, der er fuldstændig solgt, altså det der, det var bare det, man gerne ville have, ikke? Det eneste, jeg bliver skuffet over, det er, når man ser de forskellige der, når de kommer op på parkeringshuset, hvordan alle de der fede biler og damer og disco og fester alle steder. Det synes jeg, vi stadigvæk mangler i Danmark, som hver gang jeg kommer til en fest, så er det slet ikke noget, der minder om det der. Nej. Det er så skuffet. Ja, jeg tror, man
skal til USA, Thomas, ja, hvis der man skal opleve. Ja, Thailand også. Jeg følger ham derude fra Thailand. Er du sindssygt fed bilkultur, de har, man. Ja. Skal ikke tage derude til her til sommer? Meget gerne. Altså, jeg har godt hørt, at det er helt vildt, og det er noget det helt er de for sig selv. Ja, der er en, jeg ved ikke, om du har set den røde Aventador, der kører ud, som er en total replika. Den ligner simpelthen så meget. Jo, jeg tror, jeg har... Simpelthen. Bare det, han kan bygge sådan en i Thailand og køre rundt i den. Ja. Altså, vi er født i det forkerte land. Ja, men det er vi. Altså, bilkulturen... Er du bilpassioneret, så er du i det forkerte land. Ja. Det er man. Og især efter de nye vanvidslov er kommet, og altså den måde, at kulturen ligesom bliver dræbt på, og set ned på, ikke mindst. Ja. Og det er jo super synd, fordi at bilkulturen kan bare rigtig meget, det, og det er sikker på, at bilkulturen... Hvor mange venner, der er blevet skabt i bilkulturen... Hvor mange har det også reddet for måske at gå ned ad en forkert vej? Præcis. Altså, du ved, der er så meget i bilkulturen, som bare er super godt, men som faktisk ikke får den opmærksomhed, det egentlig burde. Mm. Og det er mega sundt, at det er sådan. Og det er ligesom, at i udlandet, der kan man godt anerkende det her. For eksempel, når jeg... Ja, men jeg er også i Sverige. Ja. Nu er bare under squatball, nu har vi lagt ned i Italien og kørt, ikke også? Så kommer en Lamborghini eller en Ferrari, og folk står jo og klapper og siger, wow, og soundcheck, ikke? Og de vil jo høre de her V10'er og V12'er brøler. Så gør det i Danmark, får du klippet kortet. Ja, du kan jo bare konfiskeret din bil, altså. Ja, det er helt sindssygt. Så mit spørgsmål, som jeg plejer at spørge folk, føler du, at bilkulturen er jagtet? Ja, for delen. Altså, det er jo værre end... jamen, det er jo faktisk lidt sjovt. Der er måske mange, der egentlig de bruger den her som et eksempel. Men en fodboldkamp, hvor der mødes 10-20.000 tilskuere til en kamp, ikke også? Prøv at se, hvor meget mandskab af politi og sådan noget, der skal til. Der bare for at holde orden. Ja, for at holde orden på det. Ja. Så er der en parkeringsplads, der bliver fuldt af bilentusiaster. Og så, altså, du ved, og så... Ja... Så bliver det ødelagt. Ja, det bliver ødelagt. Altså i stedet for, at man egentlig støtter op om det. Ja, ja. Ikke? Og så kommer politiet jo til fodboldkampene for at holde orden, for at de ikke slåsses og du ved, sådan nogle ting, eller slåsses osv. Ja. Men ved bilkulturen, der er det jo ligesom for at sige, hey, vi er her, I skal... altså, det er jo med de forkerte briller på. Ja, ja. Og i stedet for, politiet egentlig kommer og ligesom siger, fuck, hvor er det fedt, I mødes her, og nyder det her, altså... Det gør de ikke, altså. Men, og det har været op at vende mange gange i den her podcast igennem tiden, men det er jo det her med, at når du ser over Sverige, hvor meget frirum man har derovre, så siger jeg også, men det der er problemet for Sverige generelt er jo, altså du har jo bander, der kører rundt med maskingevær ud af vinduet og skyder. Mm. Og det vil sige, når politiet har sådan nogle ting, at de skal tage sig af i Sverige, så er de jo glade for, at folk bare er ude i et industrikvarter og ikke laver ballade. Ja, ja, ja. Men det har vi jo ikke i Danmark, så politiet har virkelig for meget tid til at gå op i sådan nogle detaljer. Ikke? Ja, men og så, hvis du så ringer ind til politiet og har haft indbrud, så er det jo alligevel kommer ikke. Altså, det er jo der, hvor der er en prioritering i det her, der er helt hul i hovedet og fuldstændig forkert, og der burde jo komme fokus på det her. Ja. Fordi at det kan jo ikke passe, at politiet har tid til at ligge og køre ud på en parkeringsplads bare og se folk gå rundt og snakke bare for at vise, at de er der. Altså, jo, de må gerne vise, at de er der, men det er jo ikke kun det, de gør. Nej, altså, det er jo det, der er problemet. Det gør de jo aldrig. Føler du egentlig, at... nu er du meget i Jylland, jo, men føler du egentlig, at det er værre i Jylland, end det er i resten, altså Fyn og Sjælland? Det må jeg faktisk svare dig skyldigt på. Okay. Jeg har ikke selv oplevet en forskel på Jylland, Fyn og Sjælland. Okay. Jeg blev jo tit stoppet i Jylland, kan man sige. Jeg er ikke så, altså, jeg er ikke rigtig blevet stoppet her, nej, altså Sjælland eller Fyn. Så det kan jeg ikke svare på. Men jeg vil dog også lige pointere, at jeg tror også, det er meget vigtigt, hvordan man møder betjentene. Altid. Fordi at når en betjent stopper mig, har jeg altid smil på, og jeg har altid en positiv tilgang til, at de stopper mig. Ja. Fordi det er et arbejde, de har. Ja. Og hvis du allerede, når de stopper dig, har en negativ holdning til dem, eller du ved, egentlig ikke gider at snakke med dem, eller sådan noget, så er det jo klart, så skruer de jo også bissen på. Ja. Så hver gang jeg er blevet stoppet, så har jeg smilt, og altså, du ved, været glad, og været mig selv. Altså bare snakket ordentligt til dem. Ja. Og jeg har faktisk ikke... 7-13 har jeg faktisk ikke haft nogen sådan trælse oplevelser med politiet. Men man kan sige, altså, den ene af de gange, hvor du bliver stoppet i politiet, der får han jo også lov at skrive dig en bøde, fordi du mangler din nummerplade foran på Lamboen, ikke? Så har han jo ligesom vundet alligevel, ikke? Ja, men jeg har så også rigtig mange andre gange, hvor jeg har sluppet. Ja. Hvordan gør du det? Har du et trick til at slippe udenom, når det er... Jeg ved det. Man tilfældigvis lige har tabt den. Den ene gang, hvor jeg faktisk bliver stoppet, det er faktisk, hvor jeg er på vej hjem for sportscar event. Det er faktisk den første gang, jeg er ude at køre, og min... Nu kan jeg ikke huske, hvordan det er, når man er træt, om ens propiller bliver store eller små. Nej.
Nej, det er ikke det. Men jeg blev stoppet, og jeg kommer kørende i Lamborghinien af Aventadoren, og politiet kommer kørende imod mig. Og det værste er, at jeg skulle igennem Ølgod for at komme hjem. Jeg kører ind igennem Ølgod, så er det lukket på grund af byfest. Okay. Så tænkte, åh, og jeg har lige set en politibil, og jeg tænkte, åh. Nå. Så tror de, du kommer ind fra ølfesten. Der, ikke? Ja, præcis. Ja. Nå, så kører jeg ud, og så kører jeg mod hovedvejen mod Tistrup. Og så kommer der eddermame med en patruljevogn imod mig. Ja. Og jeg tænkte bare, nej, det magter jeg ikke, det her. Nej. Og så kigger jeg op i bakspejlet, og ganske rigtigt, lige efter mig, ikke? Ja. Yes, ja, og blå blink på, holder ind til siden, og de kommer op. Ved du, hvorfor vi stopper dig? Siger, jeg kunne da forestille mig det, på grund af en manglende frontnummerplade. Ja. Lige præcis, hvorfor den ikke på? Siger, men nummerpladen ligger her. Jeg kan lige gå med derud, så siger jeg, du kan bare prøve at sætte den på. Hvor skal den sidde? Og det kunne han da godt se. Ja. Jeg ved ikke, hvor den skal sidde. Nå, nej, men det skulle du have bragt i orden. Så siger, jamen, jeg skal nok prøve at se, om jeg kan få lavet et beslag eller et eller andet. Ja. Ja. Nå, ja, ja. Og du ved, en pæn tone, og alt det, så siger han, hvad har du lavet, Brian? Dine propiller, de er virkelig, virkelig store. Så ja, altså, jeg er så træt. Jeg er lige ved at køre med de her børn. Det må du ikke sige, mand. Du må ikke være træt, når du kører bil, jo. Nå, det var jeg. Ja. Og jeg er helt færdig. Jeg har lige været på Jyllandsringen. Jeg har kørt med de her børn, der har kræft. Og det har været en rigtig følelsesmæssig dag for mig. Du ved, der er rigtig mange blandede følelser. Jeg er bare helt færdig. Ja. Og så siger han, nå, okay. Så siger han, og så tænker jeg ikke mere over det. Mm. Og snakker pænt med dem i noget tid faktisk, og så siger, nå, Brian, du må have en god aften. Og så kører jeg hjem, og så snakker jeg så med lærker omkring det, og så siger de så, jamen det med propillen, det er åbenbart, hvis man også tager stoffer, eller er fuld, eller et eller andet, så udvider det sig, hvis det også eller sådan noget. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det fungerer. Men der er man måske lige blevet mistænkt for det her. Men jeg tror, betjentene i mit lokalsamfund, de ved, hvem jeg er. Ja. Og jeg tror også, de også godt ved, at man måske støtter op omkring for eksempel sådan noget børnekræft, altså børnecancerfonden og de her ting. Og jeg tror, at når man så bliver stoppet, for eksempel på vej hjem fra sådan en dag, og der måske er lige nogle små ting, og man taler pænt til den, så får man en løftet pegefinger og siger, nu får du lige bragt det i orden. Mm. Og så skal man selvfølgelig også få det gjort, fordi man skal jo ikke udnytte. Nå, hvis du bliver stoppet igen, så ved man godt, at det bliver lidt nævnt, ikke? så selvfølgelig skal man, hvis de har været så large en gang, så er det selvfølgelig bedst at få det bragt i orden, ikke? Nu er det jo også lidt irriterende for dig, fordi du er sådan en rimelig offentlig person, så det der med lige at gå under radaren nummer to gange i en Lamborghini, det går nok ikke. Nej, det kan man ikke. Men jeg må jo indrømme, at jeg har faktisk aldrig fundet et sted til nummerpladen foran på Lamborghini. Men altså, nu kører jeg jo så heller ikke i den mere. Så det er problemet, jeg har løst. Ja. Ja. Hvordan har du så, altså nu vi snakker om de her ting, hvordan har du egentlig med den vanvidslov der? Så synes du på nogen måde, den er fair? Jamen, jeg synes jo slet ikke, det kan retfærdiggøres. Altså, jeg har rigtig mange ting til det her. Og jeg tænkte nok også, det var en ting, vi skulle snakke om. Og jeg har faktisk sagt til mig selv, at lige præcis vanvidloven, det tror jeg bare, at jeg skal... Fordi hver gang man siger sin mening, så bliver du bare høvlet ned. Ja, det er okay. Ja, men det er bare... Kom, vi tager slagene, fordi der er så mange, der ikke forstår det. Jamen, det er der, og jeg har faktisk bare udkørt at prøve at tage kampen op. Nu er det selvfølgelig ikke min platform, det her, så det, nu er jeg ligeglad med, hvad kommentarerne skriver, ikke? Det er mig, der bliver skudt på. Nej, men du ved, jeg har jo haft en video ude, hvor jeg fortæller min mening om vandmændsloven osv., og jeg kan bare sige, at den kører stadig i dag. Altså, jeg bliver stadig tagget i opslaget, hvor folk sidder og sviner mig til. Ja. Flytte ud af landet, bare og jeg ved ikke hvad. Bare lad dem gøre det. Det er skide godt. Det giver eksponering. Views. Ja, præcis. Det giver views. Yes, haters gonna hate, og det er eksponering, ikke? Ja. Ja. Det er sjovt, de ikke egentlig tænker over det, når de gør det. Det gør de ikke. Så, nej. Men, Jeg kan godt fortælle, hvorfor. Vil du vide det? Hvorfor? Vil du vide, hvorfor haters ikke tænker over sådan ting? Ja. Det er fordi, at det, du siger, er jo bare din følelse af, hvordan tingene er, og de er jo rigtige ifølge dig. Men du tænder noget ind i dem. Mm. Som de bare ikke kan. De kan simpelthen ikke lade være. Nej. De eksploderer, fordi de vil ud med noget. Du ved, der er jo mange, der gerne vil fortælle, hvor kloge de er, når man siger et eller andet. Det har du selv prøvet. Så du siger et eller andet, så er der nogen, der er meget klogere end dig, uden det egentlig er det. Ja. Men det tænder noget ind i dem selv, så de kan ikke lade være. Mm. Så de bliver ved. Og det er også derfor, jeg synes jo nogle gange, det er sjovt. Altså, jeg har også nogle gange lige lagt sådan nogle hundekiks ud, og så kan man bare se, hvem der eksploderer. Så skriver folk til mig, jeg er dum, jeg er arbejdsløs og uintelligent. Når man så går ind og kigger på folks profiler, så har de lige beskrevet dem selv. Ja, men det er så rigtigt. Der er så mange af sådan nogen. Ja. Og det er dem selv, de sidder og snakker om, der er, ikke? Det er, og det er jo det. Så det er jo derfor, det er vigtigt, at vi jo ikke skal påvirkes af det, selvom man nogle gange bliver det. Fordi det er jo svært, når folk sådan laver hate på den måde. Ja. Altså, vi er jo ikke...
Vi er ikke robotter. Vi er ikke robotter. Nej. Det er vi ikke. Der er, altså man kan tage det til en vis omfang, ikke? Og så ja. Nogle gange så bliver det også, altså så bliver glasset også bare mere og mere fuld, og til ja. Sidst er det over. Og så får man måske lige gjort et eller andet, man har brug for at få ja. Det væk, og så er glasset tom igen. Ja. Jeg er blevet god til at ignorere. Ja. Altså hvis der er nogle videoer, der går skævt på den måde, for at de så bare hater. Ja. Facebook er klart det værste, og TikTok. TikTok er forfærdeligt. Ja, TikTok er helt sindssygt. Altså, der er nærmest kun folk, der har det skidt. Ja, men det er der. Altså, jeg hader TikTok, og jeg har faktisk flere gange overvejet at slette min profil. Ja. Men det gør jeg så ikke nu, fordi jeg bruger den. Nu er jeg begyndt at bruge den til mine sociale medier også, men før han jeg overvejede, selvom jeg havde næsten 50.000 følgere, jeg overvejede faktisk at slette den, fordi jeg synes simpelthen, folk var så modbydelige. Og du ved, hvis man så tager negativiteten til sig, det er jo ikke særlig godt, vel? Nej, det kræver træning, men der er enig, og det er også derfor. I bund og grund, som influencer, synes jeg nærmest, at TikTok er værdiløs. Mm. Det er meget nemmere, det er end at skabe der noget, altså mange tilskuere, går til at sige, ved at sige noget negativt. Så længe du holder den negative tone, så kan du godt være stor derinde, men det giver ikke noget værdi. Nej, men jeg er helt enig. Det giver ikke værdi for platformen, altså for vores profiler, der giver det ikke noget værdi at være der. Altså jeg fordi der er så meget negativitet, ikke? Altså jeg har det også sådan, at jeg ved ikke, man kan sige, men det er så nemt at bygge en platform på TikTok. Ja, det er i hvert fald nemmere end YouTube, kan jeg fortælle dig. Ja, meget. Så jeg giver ikke, nu siger jeg bare noget, måske de lidt direkte, men jeg giver ikke en fuck for, hvis folk har mange følgere på TikTok. Nej. Fordi det er bare sådan, det er bare for nemt at opnå derinde. Ja, jeg ved ikke, om det, men det er nemmere i hvert fald. I forhold til, når du først har prøvet at bygge en YouTube-kanal, så ved du godt, hvor meget arbejde det kræver. Ja, altså, Thomas, det jeg mener, det er, da jeg startede på TikTok, der lagde en video ud. Jeg fik 20.000 følgere. Ja. Altså på en video. Men det kunne vi du kende i forvejen. Det har jeg jo ikke fået. Og jeg har endda haft to profiler og blevet lukket en gang. Det er jo egentlig også en af de ting med TikTok. Ja, du ved ikke, jeg fik bare det virkelig skæv syn på TikTok på det tidspunkt her. Også bare fordi der var så mange, der bare begyndte at lægge alt muligt ud, og du ved, og jeg så bare, du ved. Altså, det er bare en helt anden platform, end det, jeg har bygget op, og det, du også har bygget op på YouTube, ikke? Det er noget helt, helt andet. Ja. Og alle dem, der sidder og har mange følgere på TikTok, prøv på YouTube, prøv at bygge en platform op der, så vil de forstå, hvad vi mener. Ja. Det er hårdt arbejde. Det er det, altså. Og jeg vil bare lige sige, også omkring TikTok, altså, hvordan tror du, jeg har det? Jeg havde nået 5.500 subscriber på TikTok, og så sad om aftenen, natten, jeg var skidetræt. Hvor gammel er du? Så klikker jeg tre gange, trykker næste. Du er 3 år gammel. Du må ikke være på TikTok. Vi har slettet alt dit content. Nej. Farvel. Nej. Kan jeg trykke undo? Kan jeg prøve at skrive til support? Der er ingenting at komme efter. No. Så jeg kunne bare starte forfra. Nej, det er træls. Så derfor siger jeg, at den er værdiløs, fordi det sådan her ryger ud. Ikke? Ja, ja. Der er lidt bedre sikret på YouTube. Ja. Vi kom fra vanvidsloven. Du er på min profilplatform, så du kan godt sige, jamen, altså, det jeg egentlig vil sige. Jeg tror, vi er enige, men du kan godt sige det. Det jeg vil sige var egentlig bare, at du ved, jeg egentlig bare har fremadrettet bare valgt at sige, at jeg ikke vil gå ind i nogen dialoger på mine sociale medier med det der, og heller ikke ude i offentligheden, når jeg snakker med folk, fordi det er værdiløst. Altså, det er, du kan ikke ændre folk. Nej. Altså, når de har den her holdning, så er du idioten, uanset hvad. Ja. Og der er rigtig mange, som ikke helt forstår, når jeg har meldt ud, jeg ikke støtter vanvidsloven. Mm. Fordi så tror folk, at jeg kører vanvidskørsel. Ja. Hvis ikke du støtter loven, så er du vanvidsbilist. Ja. Og det er ikke, fordi jeg ikke støtter loven i, at vi skal have vanvidsbilister væk fra vejene, for det gør jeg. Ja. Jeg kører ikke selv vanvidskørsel, selvom der er rigtig mange, der åbenbart tror, at jeg er en eller anden. Men du har også set, hvordan jeg kører. Jeg kører rigtig pænt. Kører som brækkearm, men det er noget andet. Du har trukket af de kørekort i en. Men det er bare langt fra realiteten. Ja. Og når du ikke er enig i vanvidsloven, så er du vanvidsbilist. Ja. Og det, jeg ikke er enig i, det er som jeg også selv siger, jeg er enig i, at vi skal have bilisterne væk, der kører rådent. Så vi kan færdes sikkert på de offentlige veje. Mm. Men jeg er ikke enig i straffen. Mm. Og der er bare stor forskel på de ting her. Ja. Og jeg er ikke enig i den her straf med, at du kan blive taget i en bil til 5.000, du kan blive taget i en til 5 millioner. Mm. Og det er samme færdselsårsæt, de laver, men to vidt forskellige straffe. Mm. Og så begynder alle folk, nå, det er samme straf, fordi ham, der har en bil til 5 millioner, han har råd til det kontra ham, der har en til 5.000. Og så sidder folk, ham, der har en til 5 millioner, han er nemmere ved at tjene 5 millioner, end ham til 5.000, han har at tjene 5.000. Men det er ikke rigtigt. Nej. Fordi hvis vi sletter alt, hvad der hedder grundviden, altså hvis vi har to personer, de er helt ens, et tom skal, selvfølgelig med en sjæl i, ikke? Ja. Lige en detalje. De skal da gøre lige så meget, når de står her for at tjene 5.000. Ja. At ham er, han har knoklet røven ud af bukserne for at opbygge sig op til et sted, hvor han måske nemmere har ved at tjene 5.000 end den anden. Men
det har altså taget arbejde og erfaring at komme dertil. Ja, og men det er jo ikke engang sikkert, at det er sådan. Fordi ham, der så har købt en bil til 5.000, har også et sommerhus, og han investeret heavy i sin pensionopsparing og sådan noget. Og det er jo en helt anden side. Og det har ham den anden ikke. Han har prioriteret ham at have en bil, mens han lever. Det er præcis. Der er rigtig mange sider i det her, fordi nu tog jeg bare lige et eksempel. Ikke? Ja. Men som du også selv siger, der er jo lige så godt en millionær, der kan ligge og køre en bil til 5.000. Sagt. Og så sådan en som mig, der har investeret alt, hvad han har, for at komme i sin drømmebil, som var en Aventador. Jeg har da ikke råd til at miste min Aventador. Altså, så vil jeg sidde med en kæmpe gæld resten af mit liv. Og der er forskellen bare i, at folk kan ikke... folk kan ikke sidde og bruge det argument, de gør her. Det kan man bare ikke. Og jeg tror, at grunden til, at folk gør det, er fordi de er uvidende. Fordi folk tror jo hele tiden, fordi du ved det her med, medierne gentager de samme ting, kører over 200 km i timen. Så når jeg har dialoger med folk omkring mig, så tror de alle sammen, at vanvidslovene er plus, eller over 200 km i timen. Ja. Hvor jeg siger, jamen, nu har jeg lavet en podcast med Dennis Knudsen. Han kørte engang 30 km i timen i hans bil, da den blev konfiskeret. Jeg bruger altid Vlado, det er måske lidt unfair med det. Men Vlado kan stå og beslutte sig for, at det, som ham der gjorde derovre, det var vanvid, så nu konfiskerer bilen. Og så kan du prøve good luck med at vinde i retten over en politimand, der har besluttet sig for, at det er sådan. Præcis. Så hvis han har en dårlig dag, så kører alle vanvids kørsel, og alle biler bliver konfiskeret. Men vi betaler for 3 biler i Danmark for at køre en, og så konfiskerer de den også. Ja. Det kan jeg ikke have. Nej, jeg er helt enig. Jeg er nået så langt, så jeg tror, det sidste år, jeg har Audi'en, så gider jeg ikke at dyre biler med. For jeg gider ikke at risikere, at jeg mister så mange penge, fordi jeg kan jo, selvfølgelig har jeg sådan en bil for lige at kunne mærke nogle gange trækket. Og det er bare, så er den her. Og det er jo en helt anden side af den her sag også, fordi du kan ikke dømme vanvidskørsel ud for en hastighed. Fordi en acceleration i, lad os sige, din Audi A8 op til, nu tager vi bare et eller andet, du kører på motorvejen, du kører 130, så accelererer du lige op til 200. 201. Ja, lad os sige det. Bang. Så får du konfiskeret din bil. Ja. En acceleration i en Audi A8 herop til, den er ikke nær så farlig som i en Toyota Corolla, hvor du accelererer for det samme op til 200. Ja. Fordi for det første, så skal Toyota, den skal bruge længere tid for at komme herop. Ja. Det vil sige, og den skal presses. Ja. Så det vil sige, i al den tid, du bruger længere tid på at komme herop, der ligger du og kører røden, fordi du skal køre overhale, og du skal presse bilen alt, hvad du kan, og bla bla bla, og bilen er bare ikke bygget til det. Nej. En anden ting er, en Audi 8... Pludselig kan ikke bremse. Nej, præcis. En Audi 8, op, ned, ikke? Så er det gjort. Ja. Det tager måske, lad os sige, 15 sekunder, 10 sekunder, ikke? Andet, hvor den anden måske bruger 3 minutter på det. Ja. Og der er forskel på, du kan ikke bruge hastigheden som vanvidskørsel. Du skal jo tage kørestilen som en begrundelse for, hvad der er vanvidskørsel. Men det kan de også. Ja, ja. Så de kan stå og bedømme, at det der, du gjorde, det var sindssygt, fordi der gik nogle fodgængere derind, og derfor er det vanvidskørsel. Ja. Så det er derfor, jeg siger, at det er meget op til politimanden. Ja, ja, og det der mener, den her lov her er fuldstændig hul i hovedet. Der skulle være nogle regler for der det her. Der er nødt til at være nogle faste bokse, man kan ryge ind i. Præcis. Og så skal det være sådan til, at det ikke er hastighed, man kigger på, men kørestilen. Fordi lad os sige, jeg har stået ind i Odense en dag, hvor der kommer nogen kørende i en bil, fuld af drenge, de kører over for rød op over et helanlæg op på fortovet og ned igen. Altså, og det er jo ligesom at se GTA. Ja. Og der står jeg og tænker, hold kæft, en flok idioter. Ja. Og det er jo pissefarligt, det de har gang i. Ja. Og der synes jeg, der må jeg indrømme, når det er sådan noget der, så synes jeg, det skal have en kæmpe straf. Ja. Og om det er lige at konfiskere bilen, Nej, måske ikke. Men det er sådan noget som spritkørsel og alle de her ting også. Altså, du ved, jamen, der er bare nogle ting, hvor jeg tænker, det er måske det bedre kan retfærdiggøres. Ja. Men jeg er bare ikke enig i, at man kan tage folks ejendom på den måde. Jeg, så vil jeg hellere have... Jeg er helt over den grøft. Man kan ikke tage folks ejendom, punktum. Og jeg er enig. Ja. Men så skulle man gøre et eller andet med en bøde, altså på 50.000. Ja, de har jo allerede bøde nu på månedsløn, hvilket jo så... Okay. For de rige jo så er sindssygt meget, og for dem, der ikke tjener så meget, er det jo så mindre, ikke? Men jeg har det bare sådan, så skulle man i stedet for at konfiskere folks bil, så måske lave en kæmpe bøde, lad os sige 50.000, ikke? Fordi det kan folk forholde sig til. Ja. Det er mange penge, den gør rigtig ondt. Men lad os nu sige, at du kommer i en bil, som du er arvet af din far. Ja. Den er, nu skulle jeg til at sige, værdiløs, det er ikke det, jeg skulle sige. Den er uerstattelig. Ja. Det var det ord, jeg ville lede efter. Ja. Den kan ikke erstattes med noget som helst. Det kan man sgu da ikke tage fra folk. Ja, det kan man godt i Danmark, ja. Og det der, hvor jeg bare tænker, altså så giv dig en bøde, som man kan forholde sig til. Så kan man sgu ud og tage et lån og betale af på det, og så har man sgu da fået en lærestreg, ikke? Ja.
det andet her, du ja, ved, det... Det der med, hvis du låner bilen til børn og sådan nogle ting, at den bare bliver... Altså, så forsvinder bilen bare. Jeg kan ikke have det. Altså, leasingselskaber, biludlejnings... jeg tænker alt det der GoMore, der leger biler ud til herre for Danmark. Alle kan jo køre vanvidskørsel, så bliver bilen bare taget. Tømmermestre. Altså. Det eneste, jeg hørte, det var den der sag med Haring Carsas, det var, at der var sindssygt meget gæld i bilen, så fik banken den tilbage. Ja. Og så kunne han tage ud og hente den der. Så det gælder om at have en bil, man ikke afdrager på. Masser af pand i. Hvad er det for et underligt land? Ja, men ja, altså igen. Nå, men vi er alt for enige tror, her. Det, ja, men altså, ja. Jeg tror også bare at altså et simpelt svar til dit spørgsmål. Jeg kommer aldrig nogensinde til at synes, det kan retfærdiggøres, den lov. Nej. Aldrig nogensinde. Og jeg synes virkelig, det var noget, der burde komme mere fokus på, at den lov her, der skal simpelthen kigges på, når der skal laves noget om. Det tror jeg kommer. Det kunne være et spørgsmål. Tror du nogensinde, det bliver lavet om? Det er svært. På en eller anden måde, så ønsker jeg jo virkelig at sige ja. Det gør jeg også. Men jeg tror bare, det er rigtig svært, når det er indført nu. Og jeg kan jo se, at rigtig mange på nettet, du ved, og det er jo måske også meget jantelov, synes jeg faktisk, der er i den her lov. Fordi det er jo, nu så vi ham her, Nordmand, der fik konfiskeret Lamboen. Er du sindssygt, hvor har kommentarfeltet bare travlt med at sidde og svine manden til? Ja. Jeg har skrevet med manden. Ja. Altså, fordi jeg skrev til ham, jeg er faktisk ikke stolt af at være dansker i den her situation. Ja. Og jeg har faktisk skrevet med ham efterfølgende sådan meget omkring, hvordan han havde det, og du ved, han har jo købt en Porsche nu, jo ikke også. Så heldigvis har han et liv, hvor han rent faktisk kan komme videre økonomisk, fordi han har nogle gode forretninger, og han tjener mange penge. Ja. Men han har jo stadig haft et kæmpe økonomisk tab i det her. Det kan jo ikke undgås at mærkes på den ene eller den anden måde. Jeg er ikke stolt af, hvad dansker i den sag her. Det er jeg virkelig ikke. Men man kan sige, det der var med Nordmand, det er jo også fordi, man hele tiden hører om den der sag med, det er en dyr Lamborghini, der er blevet taget, og det er jo det, folk gerne vil høre. Det, jamen, så det kan det. Folk sidde derhjemme, der har det skidt og sige, ja, så kan han bare lære det, og han er rig nok. Men det er det samme med Dennis Knudsen, han tabte jo også en Q7, og som han jamen, jeg har hørt godt din podcast. Ja, 700.000 for den, og den bliver solgt til 500, og, men igen, jamen, jeg har jo penge nok, altså jeg kører en anden, ikke? Altså, han mister kørekortet et år, og så kan han købe en anden. Så han bliver alligevel ikke rigtig ramt af det på samme måde, som jeg ville blive ramt, hvis jeg mistede det. Jeg kunne høre din podcast, han blev meget ramt af det der, hvor han faktisk ikke kunne bare lige tage ud på eventyr med sine børn. Det koster så meget på familien. Præcis. Og sin mor og alt det, der han ikke lige det kunne besøge. Det rammer jo alle mulige andre lige pludselig. Ja. Altså, som du også selv siger, så Dennis Knudsen, når man også hører hans historie her fra din podcast af, hvordan kan det overhovedet være vanvidskørsel? Nej. Altså i medierne, der var det jo blusset op over, han havde kørt igennem alt muligt, og ved at køre nogen ned. Og når du hører hans historie, han kører jo bare sådan, for at få dem til at flytte sig. Det er jo fordi, der er en, der stiller sig op med sin gule vest på, nu har jeg magt, så han skal ikke forbi her. Ja. Den person kunne bare gå til siden og lade ham gøre det, han skulle gøre, så var der ikke sket noget. I og med, der stadig var to rækker med biler, var der jo masser af tid til at tage sig af det. Ja. Men jeg har lige været med Molslinjen, for jeg blev nødt til at undersøge, hvad der var i det her. Nå, spændende. Og Molslinjen har jo det her med, at du kan betale et ekstra gebyr for at komme 5 minutter før. Ja. Og det havde han garanteret ikke betalt, og det var derfor, bum ikke gik op. Og det, der var sjovt at høre, det var ikke fordi, vi skal referere hele podcasten, men det var det her med, at han spørger jo pænt, og der er videoovervågning af alt, hvad der er foregået. Mm. Og det er først, da han går ind på kontoret til hende der, og hun så siger, du kommer ikke med, Dennis Knudsen. Ja. Så vidste han bare, det var personligt, og så eksploderede han jo. Og det er jo der, jeg lige præcis kan sætte mig i Dennis Knudsens sko, fordi at så er det personligt. Præcis. Og det er jo også derfor, han har reageret på den måde. Og det kan vi jo forstå. Også gøre, når folk rammer os personligt. Jeg har fandme ondt af Dennis Knudsen i den sag, og det må jeg indrømme. Jamen, jeg kan slet ikke forstå. Jamen, jeg kan slet ikke forstå det. Nej, det er helt ondt. Og det, der synes jeg er endnu værre nu, det var det der med, at Molslinjen har trukket alt tilbage, fordi vi ikke noget shitstorm eller noget kamp med Dennis Knudsen. Jamen, politiet har kørt sagen videre. Og der er videoovervågning, og alt, hvad der foregår, bare det ikke lige at det her, der, hvor han bliver fældet, der er ikke noget videoovervågning. Det er kun vidnerne, der siger, at han har kørt 80 km/t med en Q7 med en stor campingvogn efter ind imellem rækkerne. Og hvorfor er det, politiet lige pludselig har de bevis? Det er fordi, de ser en stor bil. Ja. Den skal vi lige have. Ikke? Ja. Det er jo sådan, jeg tænker. Ja. Hvad med campingvogn egentlig? Ryger den med? Nej, det gør den ikke. Okay. Fordi det er egentlig tit tænkt over, hvis man kørte for stærkt med trailer, om de så også tog den. Ja, tog de også trailer. Og den bil, der var på trailer. Men det meste grælde, jeg har hørt, og den har jeg ikke undersøgt mere, men det var noget med en eller anden, der var blevet taget i en bil. Da de så kom hjem, så havde han faktisk en dyre bil, de tog i stedet for. Det har jeg også hørt. Ja. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig, hvis der er nogen, der kender ham ude i podcastland, der ved, hvem det er, den vil jeg gerne have ind og snakke med. Det kan man sgu ikke. Jeg har også hørt, jeg har også hørt om en, der havde fået konfiskeret en bil,
Men den havde han solgt, og i mellemtiden havde han købt en dyrere bil. Ja. Og så kommer de ud, og så tager de den hans nye bil. No. Og det tænker jeg også, det kan man sgu da ikke, mand. Det kan man ikke. Det er jo, altså, ja, det er jo jeg helt hørt om nogen, der har pillet motoren ud af dem, inden de kom og hentede den. Ja, det var sådan, da jeg kørte i den. Ja, ja. Og så henter de en kaross. Det har jeg hørt. Så kan de sgu da lære det. Ja, altså, jeg kan lige så godt sige det. Men kommer jeg nogensinde ud for en situation, hvor at jeg kommer, at de vil konfiskere en bil fra mig af? Så kører den hegnet. Så, nej, så tager jeg en stor hammer, og så smadrer jeg hele bilen, ja. Så de kan komme og hente en fuldstændig smadret bil. Ja. Altså, det er... Ja. Det var, at du skal have en hammer med i bagagerummet, men så bliver du knaldet for ja. Det. Hvorfor ja. Har du en hammer med? Ja, ja, præcis. Ja. Ja. Ej, det er synd, at Danmark... Fordi at, det skal ikke lyde, som om jeg egentlig hader Danmark, fordi jeg elsker Danmark. Jeg synes, vi har... Altså, nu skulle jeg lige så sige, et godt system, men det har vi sgu heller ikke altid. Nej, nej. Den møder man altså også, når først man skal ja. Bruge dem. Ikke? Der er også mange ting, der ikke fungerer. Men Danmark er et dejligt land. Vi har det godt, og vi er meget privilegeret ja. På mange punkter. Jeg kan godt lide at bo i Danmark, men der er virkelig bare nogle ting, som jeg bare virkelig ikke er stolt af. Der er ingen tvivl om, vi har det godt. Fordi hvis vi ikke havde det godt, så havde vi jo kæmpet meget voldsommere for de her ting. Ikke? Ja. Og folk har ikke haft, de har ikke haft tid til at sidde og bruge tid på at hate på dem, der har fået taget deres biler. Nej, jeg vil sige, hvis vi virkelig boede i et trælsland, og så lov her kom oven i os, ja. Altså ved, hvor alt var lort, så var jeg flyttet for længst. Ja. Eller også, om man stormede parlamentet, ligesom Trump fik folk til at køre det. Ja, det kan da godt være. Så, ej, det er nok ikke typen, der vil gøre. Jeg tror bare, jeg vil tage en... jeg vil sælge ud og så tage en flybillet, ja. Og så starte et nyt liv op. Og så bliver jeg nødt til at spørge, hvor du tænker at flyve hen? Jamen, altså, hvis jeg skulle flytte, så ville jeg flytte til USA. Jamen, hvor hen i USA? Jamen, det ved jeg så ikke. Det er så langt, der er aldrig noget. Altså, jeg har allerede placeret mig. Nå, det har du. Jeg flytter til Texas. Texas? Ja. Ja. Skal ned i varmen. Jeg har lige været til noget konfession her for ikke så lang tid, hvor jeg så snakkede med en, der boede lige derovre. Så, okay. Du bor lige præcis der, jeg gerne vil. No. Ja, vi er ikke med miljøet og store biler. Ja, præcis! Har I plads til en til, så lytter jeg nu. Altså, jeg er ikke i tvivl om, at det kunne... altså, du ved, det, jeg har lidt en drøm om, at det var måske der, hvis jeg skulle være et andet sted, så var det der. Ja. Men jeg tænker at flytte vores YouTube med derover, så gør vi som de andre, så kører vi en par hurricanes, ja. Der er crashet, så genopbygger vi en stor garage, og så ja. Kører vi rundt derover og laver YouTube på ja. Danish. Ja, jeg tror i hvert fald, man vil nok finde et community, der er mere accepteret ja. af det, vi i hvert fald laver. Ja. Vi kan også bosætte os tæt på Stratman. Det var jo det, jeg lige sad og tænkte, jeg skulle ja. Da være nabo til ham. Ja. Altså. Ja. Vi bygger vores eget YouTube-imperium lige ved siden af. Det er Danish YouTuber-farm. Men det er faktisk tilbage for min barndom af, der var ja. Vi faktisk ved at flytte til USA. Var det? Ja, min mor og hendes mand, der spurgte os børn ad, om vi ville flytte til USA. Ja. Og hvis vi var friske på det, så var de faktisk klar til at rykke. Ja. Men jeg var jo ikke så gammel på det tidspunkt her, du ved det, jeg kunne slet ikke. Nej, vi skal ikke væk herfra, altså. Jeg tror heller ikke, man skal spørge børn om sådan ting. Der skal man tage en beslutning. Ja. Jeg har noget vennekreds, hvor klasse, hvor de gjorde det. Ja. Og de er glade begge to for, at være derovre nu. Ikke? Altså jeg vil også sige, havde jeg... Altså nu er jeg jo glad, hvor jeg er. Ikke? Nu har jeg jo siger, når jeg har Lærke. Men, men havde jeg... jeg tror, at et eller andet sted, hvis man havde gjort det, så havde jeg nok været rigtig glad derovre. Ja. Fordi jeg tror, at min personlighed... Den passer bedre der. Passer bedre i USA, end den gør i Danmark, ja. Det tror jeg, alle de her influencers i virkeligheden passer bedre derovre til, fordi derovre det er meget mere accepteret. Ikke? Ja, men alle, der egentlig gerne tør skille sig lidt ud, og måske også stå lidt ud af mængden, vil nok passe bedre i sådan et samfund, end i Danmark. Ja. Det er meget accepteret derovre, man synes jo faktisk lidt, det er fedt, at folk gør det. Ja, ja, præcis. Ja. Og der er også mange, der gør det derovre. Ja, ja, det er der. Jeg har altid set mit liv, hvis man har sådan en rund cirkel, og så du ser det fra helikopterperspektiv. Ja. Og du så kigger ned på, lad os sige, 1000 mennesker, der står i en rund cirkel, så vil jeg være den, man kunne få øje på overfor helikopterne af. Ja. Den, der skiller sig ud. Sådan har jeg altid haft det. Ja. Jeg ville også være den person, fordi jeg havde et eller andet næren farve på. Ja, præcis. Jamen, altså, du ved, jeg tror bare, du ved, der er bare den her type mennesker, Thomas, som er skabt til at gøre noget specielt. Ja. Altså, du ved, at de skal jo være der. Det er det. Og det er, selvom man er hater og sådan ting på de der ting, så har man behov for at ligesom have sådan nogle, man kan se op til. Så kan det godt være, at du ikke lige kan lide den type, men så kan du se på nogle af de andre. Ja, ja. Jeg sidder jo også og kigger på nogle af de andre og siger, kæft, hvor er det sejt, de kan det der. Mm. Det gad jeg også godt. Altså, om de så bygger båd, eller det er Stratman, eller DDI, eller hvem det er, så sidder man bare og føler, ej, hvor er det sindssygt, de kan det der. Ikke? Ja. Travers, når han bygger Lamborghini, og Matt Armstrong, som udover sindssygt god til at bygge biler, bare er verdens bedste storyteller og sådan ting. Han er virkelig, virkelig dygtig. Og det er sjovt med Matt Armstrong, han vidste jo
engang selv, han er bare gået i gang, ja. Men han har bare et naturtalent for at fortælle en historie på en måde, hvor man bare bliver fanget. Ja. Altså, jamen, han har også en god historie med det hele. Ja. Det var en lidt ligesom Stratman i starten også. Ja. Han har den her, hvor han boede i en Audi TT. Ja. Der er noget storytelling, hvor folk de ligesom kan sætte sig i hans sted. Ja. Ja. At man måske kommer og har en drøm om noget, ja. Og du ved, ikke kommer for succes, men skaber det selv. Ja. Og jeg tror, mange kan ligesom prøve, du ved, hvis man hører den her storytelling, at man så egentlig sætter sig, ej, prøv at tænke, hvis det var mig. Ja. Du ved, jeg sad her, du ved, jeg gjorde det her, ja. Du ved, lige pludselig har man succes. Og, ja. Og jeg tror, at Matt Armstrong, jeg har jo faktisk fulgt Matt Armstrong, siden han faktisk kun havde ikke særlig mange følgere. Ja. Altså, jeg opdagede måske, den gang, han gav en af det er 8 væk. Nå, det er, og det er sjovt, fordi det har jeg ikke engang set. Okay. Men jeg så lidt af hans video. Jeg tror, han havde måske lige under 100.000 eller 100.000 følgere eller sådan noget. Så det var jo helt tilbage for da han egentlig starter. Hvor jeg så nogle enkle videoer og sådan noget. Jeg subscribede ikke. Jeg så bare lige et par enkelte, der lige poppede op og sådan noget. Og lige pludselig eksploderede han jo bare. Ja, det gik ret stærkt lige pludselig. Ja, så han er jo virkelig ramt altså hovedet er sumt. Men det er den der story ting, og folk vil jo gerne føres med. Det er også det, når du ser alle de der YouTube-skoler, hvad der ellers er lavet. Altså, du må ikke fortælle, 2 plus 2, det er 4. Mm. Men det må du ikke sige. Du må fortælle 2 et eller andet, og så skal folk regne ud, det bliver 4. Så har folk fået en historie, de kan forstå og forholde sig til. Og nu er de selv regnet ud, så bliver de fanget. Ja, det er rigtigt. Men det er også, så mange film er bygget op sådan også. Men det er jo klart, hvor svært det er. Ja. Altså, hvis jeg kunne det der, så havde jeg også gjort det. Ja. Men jeg tror, at Matt Armstrong er jo også, han er rigtig, rigtig god, han er jo rigtig god i sin redigering i det også. Altså, han er jo vokset meget med det. Ja. Han har givet sig selv 100% i det. Altså, ja, det er en godhjertet, og det tror jeg også bare, det smitter af. Altså. Og så griner han også sjovt, og hans far er også sjovt. Jamen, og det er faktisk en anden ting, der også er. Du ved, det er det her med, at hans far er med i det, som også bare, du ved, det giver jo sådan en naturlig varme, hvor man tænker, ej, hvor er det fedt. Altså. Og dermed så giver han hans far en Ferrari. Ja. Altså, det er jo lige før, man sad med tår i øjnene dengang, ikke også? Fordi det er bare så smukt. Ja. Altså. Og jeg tror bare, altså, du ved, han har sgu bare gjort det af godhed og af at have et stort hjerte, og så været rigtig dygtig til at både at lave biler, men også lave en god videoproduktion. Ja. Jeg under ham alt det succes, han har, fordi han har gjort det rigtig godt. Ja. Så han får jo bare som fortjent. Altså. Ja. Ja. Ja, det er, han er sgu sindssygt. Nå, hvilken en af dine favorit-youtuber? Nu skal du tænke dig om, når du sidder i det her studie, inden du svarer. Ja. Jamen, jeg har 3 YouTubere, jeg virkelig følger. Og det er DDE, så er jeg Stratman, og så har jeg TJ Hunt. Mm. Og de kan noget hver især for mig. Ja. TJ Hunt, det er meget som personligt, du ved, det er ham som person og hans liv, som jeg faktisk rigtig godt kan lide at følge med i. Ja. Og der er ingen tvivl om, at han har været min ultimative yndlings-youtuber. Ja. Så er der Stratman. Jeg har stor respekt for alt det Stratman, han har opbygget, og hans måde at være på, og han er, altså du ved, han sætter et game face på, når han sender kameraet. Mm. Og han leverer bare virkelig, altså du ved, han er underholdende at høre på, selvom der egentlig ikke sker noget i hans video. Lige præcis, det er også det, jeg er blevet meget imponeret over. Ja. Ikke? Altså, men det er hans positive, glade sind hele tiden. Og jeg ved, hvor hårdt det er, og ikke at have noget at filme, og så skal finde det positive sind frem, og så gå ud og filme det, og gøre det entertainment. Ja. Det er voldsvært, men det gør Stratman gang på gang. Ja. Det har jeg kæmpe respekt for. Ja. Og så alt, hvad han har opbygget. Og, han har kun lavet én negativ video. Det er, han mistet hans far. Men Lamborghini'en der han blev nødt til at fortælle, hvor pist han var over, at folk havde taget røv på ham for $150,000 med den der bitur, hvor der aldrig virkede. Jeg synes faktisk, det var pissefedt. Ja, det var. Da han mistede hans far, der går han ud med et gameface på og siger, velkommen til videoen, bla bla bla, og så knækker han bare. Ja. Og jeg sad selv med tår i øjnene. Jeg kunne sætte mig i hans sted. Ja. Altså, du ved, det var virkelig rørende, og jeg synes, det var super fedt, han tager det med, fordi der kommer et afknæk for det andet, som viser, hvor autentisk det her det egentlig er, hvor hårdt han er ramt, og de her ting. Stor respekt for, at han gør det. Og det var også sådan noget, jeg selv kunne have fundet på. Ja. Jeg gjorde også, da min morfar døde, for eksempel. Der lagde jeg også ud, at jeg sad og græd på i en video, fordi jeg ville gerne have det autentisk. Altså, du ved, det var faktisk vigtigt for mig ligesom at få med, og det er faktisk en video, jeg kan gå tilbage og se på nu, og ligesom få de her følelser frem igen, hvilket jeg faktisk synes er rigtig, rigtig fint, at man kan have den her, du ved, oplevelse lidt igen, på noget, som har en betydning i ens liv. Ja. Men så er der Lamborghini-videoen, hvor han har alt det her med hans Gallardo jo.
Der bare holdt stille et år, og olien pisser ud af den, når den prøver at starte. Præcis. Og, sådan noget. Og så det der med USA, du ikke må sige det, ja. Uden du kan fuldt dokumentere det, for så ligger han retssag, og det gjorde han så også. Ikke? Ja. Så lægger firmaet retssag ind mod dig for at sige noget, så du har ikke ytringsfrihed. Han starter jo video med at sige deres navn og sige, hvis I har lyst til at sue me, altså jeg savser mig, så fucking bare gør det. Ja, for altså, han har samlet alt bevismateriale, så har bare alt det. Ja. Og jeg synes, det var mega fedt, han lagde det ud. Så var der den fede opbakning, jeg fik, fordi de ikke og alle de der andre, der skrev til ham, var det bare sejt, du gør det, vi ved godt, sådan er du ikke. Ja. Du er altid positiv, men det her, det er virkelig noget, du har behov for at komme ud med negativ, og så er det det. Og det er også der, jeg synes, det er super fedt, at han faktisk har en linje igennem hele sit YouTube, hvor han bare positiv, positiv, positiv. Ja. Det smitter af hans humør. Ja, det altså, det gør det. Så har han den her ene periode, og man kan mærke, okay, han er gået med det her herinde. Han har brug for at få det ud nu. Ja. Kom med det. Ja. Altså, jeg synes sgu, det er helt okay. Ja. Og jeg havde sgu bare stor respekt for, at han faktisk gjorde det. Ja. Altså. Stratman er jo en af dem også, og så er der DDI. DDI er sådan lidt mere overfladisk på en måde. Fordi det er bare kørevideoer, godt humør, bla bla bla. De laver også nogle fine videoer, men de er blevet lidt for meget. Ja, på nogle punkter. Jeg har det sådan i perioder, så ser jeg lidt, så ser jeg ikke lidt, så ser jeg lidt. Sådan har det også med Stratman. Jeg har lige Stratman og TJ Hunt, der tror jeg faktisk, jeg ser stort set alle deres videoer. Så jeg vil nok sige, Stratman og TJ Hunt, jeg kan ikke vælge mellem dem, fordi de giver mig noget. Det er ligesom at skulle vælge mellem to, hvis man har to yndlingsbiler. Ja. Hvad for en vil du vælge? Ja. Jamen, de giver noget hver især. Ja. Altså, de dækker nogle forskellige behov. Og sådan har jeg lidt med TJ Hunt og Stratman. Ja. Og så er de sådan lidt mere, du ved... mange på, biler og sidelæns larm. Det er larm. Fedt at se, og jeg ser det også. Men det har ikke den samme betydning for mig som de to andre. Nej. Så. Og så på fjerde pladsen, så har du Flyby-Man, podcasten, du hører med. Ja, det er klart. Præcis. Ja, sådan skal det være. Yes. Jamen, jeg har også ham der Travers der bygger biler. Han er også dygtig. Og så har jeg B for Bills og Sandcrow, som også bygger biler. B for Bills startede jeg egentlig med at se, fordi han lavede en GTR, det vil jeg gerne se, og så lavede han Hurricane bagefter, helt perfekt. Og så fulgte jeg mig ikke mere, så lavede han en båd. Yes, men så vil jeg på igen. Ja, ja. Oh, kan han også lave både, mand? Ja. Ja, det vil jeg gerne se. Ja. Så Stratman, ham har jeg sådan lidt, jeg hopper ind og ud. Okay. Fordi jeg ved, hvad man får med Stratman. Man får en glad mand, der snakker hurtigt. Ja, ja. Og der sker lidt, så det synes jeg er spændende. Men lige det hans sidste projekt, hvor han kører en smadret bil, og han har bare nul forstand på at lave bil. Ja. Det synes jeg, ham og hans kæreste, der begynder at spille. Jeg synes, det er så sejt. Det er også fordi, de har råd til det. Ikke? Ja, ja. Men altså, kom skat, nu går vi i garagen. Jeg har købt en dyr Ferrari, vi splitter ad. Og det sjove er jo lidt, at han har jo søgt lidt inspiration med Matt Armstrong. Ja, kan man det jo tydeligt se, fordi man kan jo faktisk godt se, at Stratmans viewers er faldet. Ja, det er klart. Og man kan godt se, at han prøver lidt at rebrand sig selv. Og han har set Matt Armstrong har kæmpe succes med sine videoer. Ja. Så han prøver lidt at gå i den boldgade. Ja. Han lavede lige to videoer, hvor han lavede det i samme stil som Matt Armstrong. Voiceover, klip og bla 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 bla. Ja. Super flot produktion, han faktisk får lavet. Ja. Men det er bare sådan, jeg sad faktisk synes, det var virkelig en fed video. Jeg savner lidt den her Stratman-vibes i den, fordi det er jo, du skal ikke gå væk fra det, du har. Altså, det er jo det, vi følger dig for det, du... Jeg tror faktisk, det der sker, det er det, som vi alle sammen ser. Halvdelen af dem, der følger med, er ikke subscribet. Og jeg tror det samme med Stratman. I og med, at han lægger så meget ud, så bliver folk jo også mættet af ham hurtigt. Ja. Og det er den balance, der er hele tiden med, skal du lægge to videoer ud, tre videoer, eller en video ud om ugen? Og det er, lad os da lægge en masse videoer ud, fordi så går det godt. Jamen, du mætter bare folk hurtigere. Så jeg tror, det er den, jeg tror, det er det, der er desværre. Ja, det kan godt være. Nu har vi snakket meget YouTube, ikke? Ja. Vi røg væk fra tilbage til din barndom med biler. Hvad var den første bil, du købte? Jamen, det var jo en Supra Mark 4. Og den havde jeg jo... Så den du hentede i England? Den hentede jeg i England, og det er en lidt en sjov historie, fordi at... efter jeg er med så, i den. Er du det? Jeg er med i den. Det var der, jeg lærte dig at kende biler. Du skrev til mig, fordi du gerne ville høre om, hvordan man hentede biler og Supra og sådan ting. Så sad jeg og skrev sammen på bilkælderi. Jamen, det er rigtigt, det er rigtigt. Ja. Og der var din super sølv engang, kan jeg huske. Ja, det var den. Nej, men det startede egentlig med, at nu så jeg Fast and Furious og fik en drømmebil, og der var faktisk en Mazda MX-5, jeg sådan havde sat mig i hovedet, jeg skulle have. Det er faktisk derfor, det har en lidt en betydning for min barndom af, at jeg har en MX-5'er i dag. Ja. Det var hele tiden det her med, at jeg ville faktisk bygge en Mazda MX-5, der var samme tema som Paul Walkers Skyline R34 for 20 Fast & Furious. Jeg ville have den sølv med de her blå stifering op med blå hækspoil og blå neonlys. Ja. Det var så min drøm. Ja. Og så bliver jeg lidt ældre, og jeg er faktisk ved at købe en Mazda MX-5 i Tyskland. Okay. Jeg har fundet en MX-5'er i Tyskland. Jeg er også i Tyskland og kigge på nogen med min far. Ja. Finder så en på mobile,
super fin en, og skriver med ham og sælgeren, og siger, jeg skal have den bil her. Altså, du ved, jeg var klar til at købe den. Jeg var 13 på det tidspunkt. Og dagen før... Det er sådan lidt tidligt at købe bil. Ja, det er det. Og folk sagde også bare, ej, Brian, vent nu, du kan nå at ændre mening mange gange. Jeg skal bare have den der. Slut. Og dagen før, jeg tror, det er dagen før i hvert fald, sådan som jeg husker det, så skal jeg til at overføre et despotum til ham for bilen. Og så skulle vi hente bilen senere på ugen. Og dagen før, jeg skal overføre det despotum, der bliver han taget for svindel ned i Tyskland. Så det vil sige, at han har faktisk ikke engang bilen. Okay. Det er en falsk annonce. Okay. Og det finder jeg så ud af heldigvis. Og jeg snakker med min mor om det. Mm. Og så siger hun, ej Brian, så er det måske ikke nu, du skal gøre det, så vent. Ja. Og så står jeg sådan lidt, måske det ikke en MX-5'er, jeg egentlig skal have så, fordi der var min drømmebil blev en Supra, efter jeg så havde set Fast and Furious igen, ikke? Også den så jeg mange gange dengang. Ja. Og så tænkte jeg bare, så sparer jeg op til en Supra i stedet for. Og det gjorde jeg jo så. Og nu vil jeg lige hurtigt sige noget, inden jeg glemmer det. Jeg kan faktisk Doms telefonnummer for Fast and Furious af. Gør du det? 323-555-6439. Det er sindssygt. Ja, jeg har, det faktor tjekker vi bagefter. 323-555-6439. Det er det rigtige nummer. Har du prøvet at ringe til dem, der tager den? Nej, det har jeg dog ikke. Jeg tror ikke, det er Vin Diesel, man forfatter ikke. Det vil jeg tror, jeg er rimelig skummelt. Grunden til, at jeg kan det her, Thomas, det er faktisk fordi, at jeg havde en periode i mit liv, hvor jeg så Fast and Furious 1'eren, så jeg hver dag igennem et helt år. Okay. Så når jeg kom hjem fra skole, satte jeg den på. Og så kan det godt være, at jeg gik rundt og lavede alt muligt andet, men den kørte på fjernsynet hver dag i et år. Ja. Så bliver man hjernevasket, og jeg er super og skrejler. Ja, den her orange super, jeg tænkte, den skal jeg have. Og begynder jeg jo, altså jeg er jo i gang med at spare op her, og jeg har sparet op til min MX-5'er. Nu rykker jeg så lige målet, og tænker, nu skal jeg simpelthen bare spare op til super stof. Nu køber jeg ikke den her, og du ved, jeg har nogle år ekstra at spare op på. Og jeg har jo begyndt at arbejde som gartner. Mm. Og så blev jeg flaskedreng, og så får jeg et tjenerjob senere. Mm. Men da jeg arbejdede som flaskedreng, så begyndte jeg også at købe og sælge scootere, restaurere dem hen over en weekend, male dem, du ved lige, gøre så de ser pæne ud, og så solgte jeg dem med en lille profit. Ja. Så jeg fik tjent nogle penge, og da jeg så er 16, så har jeg så råd til den her Supra her. Ja. Eller det havde jeg faktisk ikke helt endnu. Men jeg havde en Rayu, sådan en Raichu eller Rayu, sådan en knallert motorcykel. Det ligner en motorcykel. Ja. Jeg kører på skole i den her, og så er jeg åbenbart blevet meldt af 8 skolelærer for at køre på en motorcykel, fordi de troede, det var en motorcykel. Mm. Så landbetjenten kommer op og banker på døren i vores klasseværelse, og jeg sidder selvfølgelig bærest i klassen. Ja. Og så kommer han ind og siger, Brian Frederiksmose, er han herinde? Og hele klassen vender sig bare om og kigger ned på mig, og jeg sidder bare, fuck. Og jeg var 16 på det tidspunkt, og jeg kigger bare op, og det var en betjent, der hed Jakob. Det var en landbetjent jo. Ja. Og han var stor, altså høj, bred mand, og jeg tænkte bare, fuck, jeg var bare pissebange. Altså jeg dirrede, jeg var ved at pisse i bukserne. Ja. Du skal lige komme med mig, og du tager lige din knallertnøgler med. Ja. Eller motorcykelnøgler med, siger han så. Og jeg tænkte bare, fuck. Nå, så går vi jo så hele vejen, og det var bare the walk of shame for klasseværelset, så hele vejen ud til det her skure her. Og så kommer vi ud til de her scootere, og så siger han så, nå Brian, jeg ved godt, den er ulovlig, den er ulovlig, den er ulovlig, den er ulovlig. Og så er der jo din. Den er også ulovlig. Og alle de andre er også ulovlige, ja. Men Brian, det her, det går ikke. Jeg har fået 8 anmeldelser på dig for at køre på motorcykel. Så siger jeg, Jacob, det er ikke motorcykel, det er en knallert 30. Mm. Ej, det er en motorcykel. Siger, det er en knallert 30. Det var en motorcykel, og det var fordi, det ligner virkelig en motorcykel. Og jeg får, han tager mine nøgler, så ringer han hjem til min mor og siger, du er fandme en dårlig mor, og lad din søn køre på sådan en der. Og den var voldtunet, men det vidste han jo ikke jo. Det var faktisk Danmarks 5. stærkeste gearmaskine. Mm. Det var den blev målt til DHB, eller til Danmarks Hurtigste Scooter, hed det. Ja. For at vide, at han kører hjem med nøglerne til min mor eller min far, tror jeg. Jeg kan faktisk ikke huske, om det var dem der. Ja, jeg tror faktisk, det var min far, han kørte hjem og aflevede nøglerne ved. Og min mor får bare en sviner af ham, hvor hun bare får at vide, at hun er en dårlig mor. Og mig, det skulle ikke hans job. Nej, jeg er helt enig. Ja. Men det var sådan, det var. Så mig og min far er så nede, han kommer ned på skolen, og så har han en trailer med, og så får vi læsset den på en trailer, og så får den kørt hjem. Og Jacob her, betjenten, han siger så til mig, Brian, hvis jeg ser dig køre på den igen, så konfiskerer den. Så det vil sige, så tager jeg den. Så får du den ikke igen. Ja. Nej, men det siger han til mig. Ja.
Og jeg stod sådan, det kan sgu da ikke passe. Jeg fik faktisk hans telefonnummer, så skriver jeg til ham, hej Jakob, hvad nu hvis jeg gør så, den kun kan køre 60 km i timen? Den kunne køre 156 på det tidspunkt, man havde et mål til. Hvad nu hvis jeg gør så, den kun kan køre 60 km i timen, ligesom alle de andre scootere dernede? Må jeg godt gøre det? Og så får jeg en sms tilbage. Det ved du godt, jeg ikke kan sige ja til. Ja. Og så tænker jeg, hvad fanden skal jeg gøre? Jeg har stået med en scooter til over 20.000, ikke også? Ja. Jeg ikke kan bruge lige pludselig, fordi hvis han ser mig på den, så tager han den. Ja, det, og det kunne han jo slet ikke. Nej, men det vidste jeg jo ikke på det her tidspunkt. Ja. Fordi jeg, altså, jo, jeg tænkte det, men han har jo sagt det til mig. Dengang kunne de kun tage de ulovlige dele. Ja, ja og helt rigtigt. Men der havde jeg så også en rigtig fin udstilling på. Jeg tror, det kostede 8.000, så en dobbelt udstilling på. Det var mega sjældent. Det var den eneste, der var i Danmark. Okay. Og det var bare alle de her inde i det her Raichu-miljø, de var jo ude efter den her udstilling, jeg havde på. Og jeg havde fået tilbudt så mange penge for den, at jeg bare sagde, nej, det er det, der gør min speciel. Ja. Og, ja. Så jeg var også bange for, at det taget jo. Mm. Men han sagde, at han ville tage min motorcykel knallert. Ja. Scooter. Ja. og jeg tænkte bare, hvad skal jeg gøre? Ja. Så jeg var inde og undersøgte det, og så finder jeg ud af, at han faktisk går på pension om 3 måneder. Nå. Så jeg stillede den ind i 3 måneder, og da han så var gået af, så ud og køre igen. Ja. Men min mor, hun var jo ikke helt tilfreds. Nej. Og hun så fat i mig, og så siger hun så, Brian, jeg vil ikke have, du kører på den mere. Ja. Så jeg tror faktisk, jeg sælger den. Ja. Og så får jeg en helt lovlig... Hvad fanden var det, en popcorn? Hmm. Og så, så begynder... Men en helt lovlig, så kan man sikkert bare gå, jo. Ja, det var helt lovlig. Når man kører på en knald, der kan køre så hurtigt, så kan man ikke holde ud og køre på den. Den blev også... Du ved, der blev lige fjernet lidt, så den kører lidt hurtigere. Men den var lovlig et stykke tid, for lige at få det hele til at falde to. Et par timer, ja. Ja. Og så får jeg jo lidt det her behov, fordi den kunne ikke køre så stærkt, når det altså... Selvom jeg lige havde lavet lidt ved den, så den kunne ikke køre sig særligt. Nej, jeg tror faktisk ikke, den her, den var faktisk helt lovlig. Den blev ved med at være lovlig, den her. Okay. Og det er derfor, jeg får behov til at få en anden scooter igen. Okay. Så jeg har faktisk en barndomskammerat, som har fået stjålet en Aprilia Sonic. Ja. Og den finder politiet efter 6 år eller sådan noget, hvor den har stjålet. Okay. Så får de den hjem igen. Og så skriver han til mig, hey Brian, vil du købe den her, fordi vi har ikke noget at bruge den til? Ja. Jeg siger, det vil jeg gerne. Så gik jeg 3 kilometer op til Lunde for at hente den, og gik hjem med den igen. Ja. Så skiftede jeg cylinder på den, altså den kunne ikke køre, den havde sat sig, så jeg skiftede cylinder på den, fik den gjort fint igen, og så kørte jeg på den. Fik nogle lettere ruller i, og så videre. Så lige pludselig var den bare voldsjov. Altså når du fredede gasrunden, så gik den på baghjul. Ja. Testet en scooter skal være. Ja, præcis. Og den var virkelig sjov. Mm. Og så, så om aftenen, så lagde jeg og kørte på baghjul ude foran vores hus, ikke? Og det ser min mor. Ja. Og hun havde jo lige sagt, at jeg skulle køre lovligt nu jo. Ja. Og nu havde jeg lige pludselig fået den her, og så tog hun fat i mig, og så siger hun så, Brian, kan du for helvede ikke bare købe dig en bil, i stedet for at køre på de ulovlige scooter? Ja. Og så tænkte jeg, jo, det kunne da være meget fedt. Ja. Altså, jeg var jo 16, ikke? Sådan, jeg er 16,5 måske. Ja. Tænkte, det kunne da godt være, man skulle gøre det egentlig. Ja. Og så begynder jagten egentlig lidt at gå ind på at finde en bil, og jeg sidder og kigger på Supra i udlandet, Piston Head. Ja. Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Og jeg finder... det var faktisk ikke på Pisterne, at jeg finder den her. Jeg finder den faktisk på eBay. Okay. Hvor jeg finder en Targa. Super. Og det var et krav, jeg ligesom havde. Det skulle enten være en Svendturbo fast træ, eller så skulle det være en NA med Targa-træ. Ja. Og jeg kan huske, jeg går jo i 10. klasse på det tidspunkt, og jeg spørger rigtig mange af mine kammerater, og, sådan, og de kunne slet ikke forholde sig til det. Altså, du ved, jeg står og spørger dem, hvad for en skal jeg vælge? Og så viser jeg dem en bil, og de står, fanden, vi er 16, altså. Ja. Men jeg blev ved med, at jeg skal have en bil, altså. Hvad for en skal jeg have? Altså, skal jeg have den med turbo, den der er hurtig, eller skal jeg have den med, hvor man kan tage taget af? Altså, noget, det er der sgu damer i. Altså. Og når det egentlig frem til, at jeg skal have en med Targa-tag, fordi den fra Fast and the Furious, den har Targa-tag. Den har Targa-tag, og det var også en NA'er. Ja, lige præcis. Ja. Og det havde en eller anden betydning for mig. Så jeg sælger så min scooter for at få de sidste penge, fordi jeg spørger, at jeg kommer faktisk hjem, og så siger jeg til min mor, fordi hun har været sådan, jeg har faktisk haft en lang periode, hvor jeg har været rigtig uvenner med min mor, jeg har slet ikke snakket med hende i en lang periode, fordi jeg havde ignoreret hende fuldstændig, fordi jeg mente jo, hun tog min ungdom fra mig, for ikke at køre på en ulovlig scooter. Mm. Og hvordan har du egentlig med den holdning i dag? Jeg har det så fint. Ved du hvad, når jeg ser, at unge drenge ligger og kører på tunede scooter, så siger jeg, ved du hvad, jeg har selv været der. Ja, jeg har det på samme måde. Altså. Ja. Jeg går hen og siger, kæft, det er sgu da en fed knækudstilling, I er på. Er det Hebo, var det fedt nok? Eller, nu kan jeg ikke huske alle de her mærker efterhånden, men... Jeg plejer at gå hen og sige til dem, prøv at I kan tune mal, hvad I vil. Men lad nu være at sætte de fucking udstillinger på, der larmer, fordi så brokker folk sig. Så hvis I kører uden larm, så kan I køre stærkt. Altså prøv at jeg er typen, der jeg kommer til at tune Sirens knallert. Det kan jeg lige skal bare sige, og så kan folk sige, at jeg er en dårlig far. Nej, det er jeg ikke. Det bliver lavet ansvarligt, så man kan sige det. Vi er alle sammen der. Og for der unge drenge, de skal de bare have lov til. Ja, det er simpelthen. De skal bare lære at køre ordentligt. Ja. Og respektere andre folk. Ja. Så er jeg ikke noget problem med det.
Det er igen alle de åndsvære regler, vi har. Ja, præcis. Så kom EU og sagde, nu skal en knald, jeg skulle køre 45 som i resten af EU. Nå, jamen, så laver vi nogle nye regler, så skal du en anden type nummerplade, så skal du pludselig være 18 år. Men det er ikke det, det handler om. Nej. Altså, accepter nu bare, at det andre... Ja. Nå, ja. Så nej, det var 210 Sirens knaller. Det kommer altså, ja. Kommer man til at køre over 100? Nej. Altså, det skal også være ansvarligt at køre på, selvfølgelig. Og så sådan en 60-70, det her er sgu ikke 80 måske. Det er altså ikke noget imod, han kører. Og jeg ved også, at jeg kommer til at lære Sirene at køre ordentligt. Ja. Så det har jeg fuld tiltro til. Altså, jeg har jo selv lagt at køre sådan, og jeg har kørt ordentligt. Men det er også, fordi jeg fik lov til det. Ja. Og jeg lige på nær, du ved her til sidst, hvor min mor gerne vil have, at jeg kører på en lovlig skulder, så har jeg fået lov. Og det har også gjort, at behovet ikke har været for at skal skjule det og gøre det max hele tiden. Ja. Så jeg synes, en naturlig tilgang, det er det samme som fredagsslik eller chips i hverdagen eller sodavand. Ja. Prøv her, hvis du siger, du må kun få det lørdag, hvad sker der så lørdag? Altså du propper dig med det. En naturlig tilgang til tingene. Tag lidt, altså giv dig dit barn lige lidt slik. Altså, hvis han altså, lidt... Nu vil jeg gerne lige bryde ind her, fordi hvis du så ser på mig, jeg vejer lige lidt for meget. Jeg har en naturlig tilgang, jeg kan ikke styre det. Okay. Ja, altså, så den virker ikke på alle. Ej, okay. Det bliver bare nødt til at sige. Tag men lige den erfaring. Jeg mener bare, altså, hvis man det, ja. Hvis jeg tror bare, at tingene bliver lidt mindre spændende. Hvis det bliver forbudt, så bliver det spændende, ja. Ja, præcis. Ja. Og det er egentlig bare det, jeg vil hen med det også. Altså, så du ved, at hvis man giver lov at gøre det på en ansvarlig måde, så tror jeg, det er det rigtige at gøre sådan. Og det er jo sådan, jeg er vokset op. Det gør det alligevel. Ja, det er jo det. Ja. Jeg er vokset op sådan her, og jeg er vokset op med samvittighed. Mm. Og det er virkelig noget, jeg kan afspejle mig selv i min personlighed og de værdier, jeg har. Ja. Og sådan skal sigerne også opdrages. Ja. Men nej, så... altså, du ville jo købe den Supra der, ikke? Ja, og min mor, hun... vi har jo haft det her skænderi... Jeg ghostede hende fuldstændig, fordi jeg gad ikke snakke med hende. Og så lige pludselig kom jeg sådan, okay, faktisk, nu kigger jeg på bil, ikke? Og jeg finder den her, så går min mor står ind på badeværelset, og så siger jeg sådan en dag, mor, vil du med mig til England? Skal vi i England? Vi skal hente min bil. Ej, Brian, kunne du ikke finde en i Danmark? Altså, du ved, nu, det er jo, jamen, mor, du har jo selv sagt, at jeg skal finde en bil. Jamen, det er sgu da ikke i udlandet. Kan du ikke finde en i Danmark? Jeg kan ikke finde den bil i Danmark, jeg gerne vil have. Ja. Så viser jeg hende billeder, og ej, det var sgu da flot og sådan noget. Og så begyndte, du ved, så, selvom vi har haft en lang periode, hvor jeg bare har, du ved, teenage-sur, og mor var det værste, og hun tager min ungdom fra mig, så begynder vi jo faktisk at smelte sammen i en passion her. Fordi at, du ved, det blev jo lige pludselig sådan en fælles ting. Ja. Og min mor, hun er sådan, jamen, jeg vil faktisk gerne tage med dig derover, men har du penge til den? Så siger jeg, hvis jeg sælger min scooter, så har jeg de sidste penge. Jeg vil gerne tage med dig derover, men du skal selv betale rejsen derover. Mm. Og du skal betale min billet også. Ja. Og så tænkte jeg, det var fair. Ja. Og jeg synes, så skal faktisk, jeg også have solgt en anden scooter. Synes, en anden scooter. Altså, det var en fin måde, hun gjorde det på. Ja. Vi får booket billetter, flybilletter derover. Og jeg tager afsted sammen med min mor, og en af mine bedste kammerater, eller min bedste barndomskammerat, og min mors kæreste, daværende kæreste. Mm. Og vi flyver derover, og så siger min mor så til mig, Brian, jeg betaler hotelopholdet. Mm. Så du ved, jeg tror lige så meget, det har været for at lære mig ansvarligheden i, hvis vi skal det her, så skal du tænke... Ja, så må du selv gøre noget. Ja, præcis. Ja. Og sådan er jeg opdraget. Ja. Og det er også derfor, det irriterer mig lidt, når folk de sidder og siger, mor har betalt Brians liv, mor har finansieret... Brians liv. Min mor har helt sikkert hjulpet mig på rigtig mange punkter. Det gør forældre, med kærlighed og givet mig den rigtige retning. Og du ved, altså, min mor har været en kæmpe støtte. Ja. Også min far. Men nu er det jo lige min morfolk, der sidder og siger, at hun finansierer hende liv. Jeg tjener min egen penge. Og der er ingen tvivl om, var min mor millionær, så er jeg slet ikke i tvivl om, at hun havde givet mig alle de her ting, som folk de går rundt og siger, hun havde. Ja. Og ved du hvad, jeg ville faktisk være pisse stolt af det, hvis hun det havde... det ville være fedt. Hvis hun kunne give mig alle de ting, som folk de gik og sagde, så ville jeg da bare synes, at det var mega sejt. Ja. Og så havde jeg ikke ville skjule det. Nej. Nå, nok om det. Ja. Min mor, hun siger så faktisk til mig, at hun gerne vil betale hotellet. Og jeg blev jo glad, fordi så sparer jeg nogle penge. Ja. Det kan godt være, at jeg lige har brugt alle mine penge. Så kan du køre en dyrere bil. Nej, men du ved, så havde jeg jo faktisk lige pludselig stadig lidt penge til overs. Fordi hun gik ind og betalte hotellet. Ja. Det skulle jeg ikke bruge jo. Fordi jeg havde kun lige råd til at komme afsted. Og hvis du skal være helt ærlig der, så tænker du, de penge tager du med hjem og køber en scooter for. Nej, fælge. Nå, fælge, ja. Præcis. De penge er allerede brugt til noget andet, ikke? Ja, lige præcis. Ja, ja, det var de. Ja. Nej, vi tager afsted, og vi har bare den fedeste tur. Altså, og jeg kan huske, vi flyver jo til London Stansted, og vi lander, og du ved, det er bare magisk. Altså, gå rundt i en lufthavn, og jeg bare, oh, shit, jeg skal hente min bil, jeg er 16 år, det er en Supra. Og lige pludselig kan jeg bare se op, du ved, vi står nede sådan på en parkeringsplads, op
Så kommer der sådan en super hæksbøjle kørende ud. Og jeg råber bare, Supra! Og så løber jeg bare alt, hvad jeg kan. Og du ved, efterlader både min mor og min mors daværende kæreste og min kammerat. Jeg var bare væk. Ja. Så løber jeg derop. Og så har han så kørt rundt og så ned igen. Og så står jeg op, og så kommer den her Supra kørende hen imod mig. Og så vinker jeg bare, så holder han jo ind. Og jeg står bare, det er min bil. Det er min, det, jeg har jo købt den endnu, vel, men det her, det bliver min bil. Det, det bliver min bil. Og vi snakker, og du ved, vi forhandler, han får kontanterne. Og, fik du tjekket den her bil igennem? Nej. Nej, det gør jeg heller ikke. Og hvad tænker han 16 noget over det? Nej. Og en mor, der er med, som... altså, hun tænker sgu da heller ikke over, hvordan man skal tjekke igennem på en bil, vel? Nej, vi var bare totalt solgt i den, så bare flot ud. Altså. Ja. Så vi var jo bare, som vi gik rundt, og var bare sådan, ej, hvor den fed, ej, hvor den fed, ikke? Ja. Og jeg, ja, så får jeg handlet med, om han får pengene, og så kører vi. Og så sætter vi os ind, og der er jo ikke meget plads i en Supra. Så jeg sidder bag sammen med min kammerat, og så sidder min mors... Min mors daværende kæreste sidder om foran. Han sad helt, i forruden. Han sad med panden uden pis. Han sad med panden op i forruden, for at kunne være der. Der er lang tur hjem. Og vi skulle køre 4,5 time til det næste hotel, hvor vi skulle sove. Og vi sad jo, både mig og min kammerat her, vi sidder med benene smækket om foran, altså op i midterkonsollen. For at vi kan være der. Men min mor, hun kører så, og så kører min mor faktisk forkert i den første rundkørsel, som gør, at vi får en omvej på, jeg tror, det var 40-45 minutter mere. Okay. Og det var, fordi den er højrestyret, og hun sidder, ej for helvede, mand, jeg har aldrig kørt her. Jamen, det var der, vi kørte forkert. Prøv, da jeg kørte hjem i min Supra, der måtte jeg tage rundkørsel 2 gange. Folk, det dyttede med, jeg kunne kraften i mit hoved, kunne simpelthen ikke finde ud af, hvor jeg skulle dreje ud, og hvor jeg skulle ramme. Det er så mærkeligt sådan noget der, og det var også det, der fuckede min mor op her, ikke? Ja. Men hun sad jo bare, altså, hun synes jo, det var sjovt, men alligevel lidt panisk, ikke? Ja. Og vi kommer frem til det her hotel, jeg får et værelse med mine kammerater, og de får jo selvfølgelig et værelse for sig selv. Og det her værelse, der kan du stå og kigge ned på Supra, ned på parkeringspladsen. Og jeg kan faktisk huske, at vi kører fra lufthavnen af, der kigger jeg rundt inde i bilen, og jeg er bare sådan helt, wow. Det er min bil. Ja. Altså, de her 4 mennesker sidder inde i den her, men det er min. Ja. Det er min bil. Jeg er 16, jeg er en Supra. Altså, det var den vildeste følelse. Og det var faktisk her, jeg blev præsenteret for det her med at virkelig knokle røven ud af bukserne for at opnå en drøm, og så realisere den. Ja. Det var det fedeste. Det er sindssygt. Det er det fedeste. Jeg kan huske den her historie, du skrev til mig inden, fordi du skulle over hente den der bil, og du ville gerne have en Supra, men jeg havde sådan nogle gode tips og sådan nogle ting. Og jeg kan faktisk huske, hvad jeg tænkte om dig. Jeg tænkte, fuck en idiot, fuck nogle forældre, altså en 16-årig Supra med turbo, altså han slår sig selv ihjel, inden han er kommet hjem fra England, jeg troede selv, du ville hente den anden ø. Tænkte, ej, hvad er det uansvarligt, det var det, jeg tænkte. Og ved du, hvorfor jeg tænkte sådan? Fordi jeg havde en god ven, som havde hentet flere Supra, han sagde til mig, da jeg sad på vej ud i lufthavnen, så siger han, Thomas, husk nu, den første Supra, jeg hentede i England, den kom jeg ikke hjem med. Seriøst? Ja, for han havde bare givet, åh, jeg kører Supra, og så smadrede han den. Ej, nej, han tabte den med bagenden og alle de der ting. Nej. Og bare lige for lige at tage min historie, men jeg vil også lige fortælle min. Jeg tog også derovre, ene mand, lidt ung menneske på, jeg ved sgu ikke engang, hvad jeg var, 21 eller et eller andet, med en kuffert med, jeg tror, jeg gav 64.000 for den, i kontanter. Tænk, hvis han var en idiot, så han jo bare slået mig ned. Jeg har ikke haft en chance. Nå, så står jeg og kigger på den der bil, og jeg skal jo kigge den efter, for jeg har booket en returbillet hjem. Og jeg skal jo stå og kigge på den her bil, men jeg er jo så forelsket. Mm. Og den er perfekt, den her bil, den fejler ingenting. Der er intet at finde, når jeg kommer hjem, så er der bare buler og riser alle mulige steder. Altså, jeg var så forblændet, jeg kunne ikke se noget. Nej. Hvad hedder det? Han var heldigvis politimand, ikke? Okay. Da så kører hjem, jeg har ikke kørt 3 minutter, så påkører jeg jo kantstenen på modsat side. Jeg kan ikke finde ud af at placere mig. Tænker, nu punkterer jeg sikkert nej. I Liverpool. Altså, det var helt åndssvagt, men det gik fint. Men jeg kunne ikke komme ud af rundkørsel, og så kan jeg huske om natten, der tænker jeg, fordi jeg skulle køre helt op fra Liverpool hele vejen ned i et hug, og så tage færgen over til Esbjerg. Ikke? Ja. Så jeg tænker, jeg skal lige se, hvor rundt den kan køre. Ikke? Og det er bare dumt, det er en bil, man ikke kender i udlandet og sådan ting. Man har ikke vejhjælp eller noget. Jeg havde dog forsikring på den. Jeg kan bare gas. Så tænkte, hvis jeg får en fartbøde, så er det jo ham, der får den. Så jeg kan bare gas. Ja. Men jeg kom hjem med dem. Ja, det var godt. Men det er også, man kan sige, at når din Supra er din første bil, så er det jo altså også, det er noget af den første bil. Ikke? Ja, det er altså, det er det. Noget en kul bil at starte op med. Ja, det var det. Næsten alt andet kunne gå ned ad bakke. Det har du så ikke gjort, men... Nej. Altså, jeg lagde en standard jo, ikke også? Ja. Men nej, det var den fedeste følelse. Og så, du ved, dagen efter, så kører vi jo så videre og kommer med færgen der. Ja. Og så, da vi kommer til Esbjerg, så skulle min mor jo køre bilen af færgen. Ja. Og der måtte jeg ikke... Det skulle man gøre ene mand. Du må ikke så to i bilen. Så der går jeg ud, og så ser jeg, at der er nogen, der står henne ved min mor...
ved bilen. Mm. Så står de og tager billeder af bilen med hende foran den. Tænker, hvad fanden sker der? Så kommer hun mega stolt ud. Ja, de vil jo lige have billeder af bilen, fordi den var speciel. Mm. Og de spurgte, om det var min, så sagde jeg ja. Så sagde, det gjorde du fandme ikke, mor. Jo, det gjorde hun. Så du ved, altså, det var bare sådan en sjov ting, som man sådan tænker tilbage på. Ja. Men det allerfedeste er faktisk, da vi egentlig kommer til Esbjerg, så kører vi forbi min, det var faktisk en hverdag. Så jeg gik i 10. klasse på det tidspunkt her i Oksbøl. Mm. Så siger jeg, mor, kan vi ikke godt køre forbi Oksbøl og vise min kammerat, altså ved min klassebilen? Og det kunne vi da godt lide. Ja. Og så kører vi op på skolen og parkerer, og så kommer hele klassen ned. Ja, altså, det var det fedeste. Mm. Altså prøv lige over, min kammerat, der kører på scooter, de cykler. Du kører en Supra. Du kommer jeg kørende i min Supra, mand. Altså, det var det fedeste. Og kæft, hvor var det fedt. Og så hjem i garagen med den, og så jeg sov jo nærmest i bilen. Ja, så, jeg kan godt huske det der. Men ja, og nu er det jo lang tid siden, så vi kan jo godt være ærlige, ikke? Jeg tror ikke, man kan blive ramt nu, vel? Nej. Men da jeg kører fra færgen på engelske nummerplader, jeg er jo fuld forsikring i hele Europa og sådan noget. Ja. Det er sådan en forsikring, one day forsikring, det er sådan noget smart, noget man kan i udlandet, ikke? Kan bare købe forsikringer, fuld kasko og hele året. Ja. Men hvad hedder det? Jeg måtte, på engelske nummerplader måtte jeg ikke køre ind i Danmark. Mm. Så jeg skulle parkere den, og så skulle jeg gå op på politistationen og hente prøveplader. Ja. Der så var der ikke nogen toller. Nå. Jeg tager chancen, og så kørte jeg op på politigården, ja. Og så hentede jeg prøveplader, ikke? Okay. Det kunne godt have kostet en ordentlig losing det der, ikke? Det kunne det godt, ja. Ja. Det kunne det. Men det var så fristende, der var ikke nogen. Nej. Jeg havde så heldigvis, overhentet min anden super, der er så heldigvis prøveplader med at regne datoen ud, og du ved, billetter og sådan nogle ting. Ja, men det var dengang, man kunne, hvis du bare havde stillenummeret, tror jeg faktisk bare, du kunne hente prøveplader. Ja. I dag lavede anderledes, ved jeg, i hvert fald, da jeg hentede Audi i Sverige, der kan du gå ind på 12 og skat og sige, du kommer hjem med den her bil, og så må du gerne køre hjem på de svenske nummerplader. Nå, det må man gerne. Ja, no. Fordi det vinder skat jo af, fordi så ved de, du har bilen. Ja. Så det er en, for ellers kunne du i virkeligheden købe en bil i udlandet, tage den hjem og sætte i din lade, og så kunne den stige værdi, og så kunne du sælge den til udlandet, og så ville skat jo aldrig vide, at du havde haft den, fordi den ikke var indregistreret. Så derfor så er skat lavet de her ting. Det er endnu nemmere, hvis du henter det fra Tyskland. Tyskland har særstatus på det der, men du kan også fra Sverige. Ikke? Jeg tror sgu ikke, du kan fra England. Nej. Men så kan du gå ind og registrere det. Så ved de, at du har den, og så ved de, at du har noget værdi. Ja. Du skal beskattes af på et tidspunkt. Ja, lige præcis. Lige det er præcis. Det, de gerne vil. Ja. Hvad skete der egentlig? Supran der, var det den, der brændte? Jeg kan huske, der var en af dem, der brændte, eller hvad det? Nej, jeg har aldrig haft en Supra, der brændte. Jeg troede bare, det var din, der brændte. Den, der havde lange gælder. Jeg kan bare huske, der var sådan en, der var blevet rød, der havde brændt på bilgalleriet. Jeg troede faktisk, det var din. Nej. Okay. Jeg har aldrig haft en bil, der brændte 7-13. Det er min værste frygt. Nej, det er det ikke. Men det er hus igen. Altså, det er jo det værste, jeg nogensinde har prøvet. Men jeg har aldrig haft en bil, der brændte. Du har sgu da været tæt på, der havde en Lamborghini. Nå, ja, det kan vi lige tage om lidt. det har jeg ikke. Altså, okay. Jeg fik den bygget om jo, så den faktisk havde den her orange farve, lidt a la Fast and the Furious-stilen. Og det var faktisk, fordi en, der hed Jørgen fra Fredericia, havde en Supra, der var i den her farve her, som bare var mega flot. Så den der orange der? Ja, lige præcis. Så den fik jeg farvekoden på, og fik bygget min Supra op i den her stil. Og så byttede jeg den så til en BMW E36 Coupé. Ja. Med Lamborghini dør i gul og sådan ting. Og så fandt jeg ud af efter en måned eller to, at jeg savnede bare min Supra. Ja. Og så hentede jeg så ind i England igen. Okay. Til mig. Og det er så de var også billigst i England, ja. Ja, lige præcis. Så, og det er så den, jeg har i dag. Okay. Sejt. Hvad hedder det? Så, og hvad havde du så mere? Så efter den, så var det så Viberen, der var den næste, du ligesom fik, eller hvad? Jamen, nej, du havde også den der, jeg troede var en Ferrari. Ja. Den lignede også godt. Ja, det var rigtig flot bygget, faktisk. Ja. Men det var jo bare en bil, jeg købte for at prøve, og jeg kunne godt tænke mig at prøve at have en superbil. Ja. Og det, jeg havde råd til, det var det. Men den lignede også godt. Den lignede rigtig godt. Det var mega lækker at køre i. Ja. Jamen for at gøre en lang historie kort, så havde jeg jo et rigtig lortår i 2016. Jeg falder januar ned fra et tag. Og det er der, hvor det hele gik galt, ja. Ja, og så, det er jo januar. Så i februar, der kom jeg ud på sort is, hvor jeg kurer 350 meter ned ad en vej og rammer i en grøft. Ja. På sort is jo, ikke også? Og bilen bliver smadret, for den bygget op igen. Ja. Så i august blev jeg påkørt af en flugtbilist, der påvirker amfetamin. Ja. Rigtig tæt på at miste mit liv i den her ulykke her. Og lidt efter det biluheld der, så havde jeg indbrud. Og så, du ved ikke, halvanden måned efter indbruddet, så brænder mit hus jo. Ja. Og der var min psyke bare knækket. Det er altså klart. Og så druknede jeg mig lidt i arbejde. Altså jeg tog 17 dage til Bornholm. Ja. Arbejdede 17 dage ude. Ja. Tjente en helvedes masse penge. En dag hjem. Ja. 17 dage ude igen. Ja.
en derhjemme. Altså, du ved, ja. Så jeg tjente rigtig meget i den periode her. Ja. Og så havde jeg tjent nok til, at jeg kunne køre over og hente den her bil her gældfri. Altså, ja. Altså, jeg havde nok til at bare køre over og købe den kontant. Det er sindssygt, når man gør det, fordi det sparer bare så meget. Ikke? Ja, og jeg havde bare sådan, du ved, jeg havde bare brug for at gøre noget for mig selv, fordi jeg var så tæt på at miste livet nogle gange det år her, hvor jeg sådan sagde, det var der, jeg fik det her citat, Live Your Dreams, hvor jeg virkelig tog det til mig. Ja. Fordi jeg inde i ID-møbler så et billede, hvor der stod Live Your Dreams på, og det så jeg lige efter huset brændte, og tænkte, det der, du ved, det motto der, det skal jeg bare leve efter resten af mit liv nu. Så jeg købte det her billede, og det hænger stadig hjemme på mit badeværelse. Og der er vi lidt inde i alt det her også, du ved, man finder et eller andet sted, du ved, ligesom med Cody dengang, noget man lærer noget af en hård periode. Man holder fast i noget, der ligesom er det, der er håbet, ikke? Ja, lige præcis. Ja. Og det har jeg levet efter lige siden. Ja. Og det har jo faktisk fået mig til, hvor jeg faktisk stod for et år siden, hvor alt var rigtig godt. Ja. Det går knap så godt lige nu. Og det kommer er de der nok... perioder, der går op og ned, jo ikke altså? Og det kommer vi nok ind på senere på podcasten, kan jeg forestille mig også, men for et år siden gik det rigtig godt. Og lige nu der er jeg bare i en down-periode. Ja. Og det er det, man skal være stærk. Ja, lige præcis. Jeg har lært rigtig meget. Det er det, man skal give op. Det er det, de fleste quitter, og de giver op. Ikke? Ja. Det er sådan snak med YouTube, den der, at de første 3 måneder, der er alting en leg. Ja. Så får du første down-periode, og så går der et stykke tid, så får du en down-periode igen. Hvis du overlever 1 og 2, jamen, så kan du blive YouTuber forever. Ja, ja. Men hvis du er død på en af de 2 første downs, ikke noget for en. Så var du ikke skabt til det. Og det kræver det. Bare noget specielt at kan holde til. Ja. Det gør det. Ja. Ja. Men nej, jeg køber jo den her gældfri for ligesom at sige, jamen, nu skal jeg have den her, og det var også super fedt. Men jeg har altid haft Viberen som sådan en bil, du ved, en ultimativ drøm. Du ved, det får jeg sgu aldrig råd til, fordi det er en dyr bil. Ja. Og så er der en, der hedder Peter, der har en Viber, og han kommer til noget træf nede i Esbjerg ved det gamle Extreme Car Parts. Og det får jeg at vide, han kommer der ned i sin Viber, og jeg har aldrig set en Viber før. Så tænker jeg bare, jeg skal bare afsted. Eller var det i, nu skal jeg lige huske, der var 2 Viber, jeg så, men det kan godt være, jeg er lidt i tvivl om, hvad det egentlig er først, om det er Autoshow, hvor der er en, ham der Bjørk, han havde sin Viber med, okay. Eller det, men det, er så, det kan vi lige tage bagefter. Men jeg, ham er Peter, han har sin Viber med, jeg tager ned og snakker med ham, og du ved, jeg er helt solgt i bilen. Ja. Og så spørger jeg ham ad, Peter, jeg aner jo ikke, hvem han var jo. Ja. Han er faktisk en rigtig god ven i dag, okay, så det er sjovt, han har holdt fast lige siden. Ja. Rigtig god mand. Ja. Nå, men så spørger jeg mig, Peter, det er ikke for at lægge noget pres eller noget som helst, men når du kører herfra, må jeg sidde i bilen bare lige 100-200 meter ned ad vejen? Ja. Det er fordi, jeg går med drømmen om at få en, eller købe en Viber, men jeg vil gerne have bekræftet, at det er det rigtige for mig. Ja, ja, men det kan vi godt finde ud af. Ja. Så siger han, Brian, jeg kører lige om lidt, skal du med? Siger han, så jeg hopper ind i bilen, og vi kører. Jamen, vi kører måske 1 kilometer, 2 kilometer. Mm. Og efter det her, så var jeg bare solgt. Så det er ligesom, du ikke skal gå ned og kigge på en ny bil, hvis du ikke har pengene med til at købe den. Ikke? Så på vejen hjem, og igen, så refererer jeg bare tæt med min mor, så ringer jeg til hende og fortæller om den her oplevelse. Jeg siger, mor, jeg vil prøve en Viber. Det er sådan, jeg skal have. Der er ingen tvivl. Det er den, jeg skal have. Ja. Nå, jamen, så må du jo have sådan en. Ja. Ja, det skal jeg. Og så tænker jeg, Det skulle bare gå hurtigt, ikke? Og jeg begyndte sådan lidt at snakke med folk, og så var jeg til motorshow, eller til autoshow, hvor ham og Bjørk, en svensker, kommer i en gul Viber med luftunderrum, hvor overset, at jeg kunne slet ikke komme væk fra den. Og så tænkte jeg bare, du ved, jeg begyndte sådan at snakke over for folk sådan offentligt, eller i min kreds, at jeg skal have en Viber, og folk de blev bare ved med at sige, hold da kæft, tror han selv, at han nogensinde kommer til at få sådan en. Ja. Og så gik jeg bare sådan, skal kraftedeme vise dem, de skal kraftedeme ikke sætte begrænsninger for mig. Ja. Så jeg ringede banken, så jeg prøver, jeg vil gerne have et møde, jeg vil gerne have en ny bil. Ja. Og jeg har aldrig lånt penge før. Nej. Men nu har du en god bank. Ja. De lånte også mig til en Audi. Ja. Jamen, det er en god bank. Ja. Men så kører jeg så derned til det møde her, og kommer ind og siger, prøver, min drøm det er at få en Viber. Ja. Kan vi gøre noget? Altså, kan jeg få et lån til den bil her? Ja. Hvad koster den? Sådan. Jamen, ikke noget problem. Nej. Hvornår vil du have den? Jamen, hurtigst muligt. Ja. Fint. Og så fandt jeg jo så den her i Sverige. Ja. Kørte op og hentede den. Og så fik jeg den hjem. Ja. Og det var den første følelse, hvor jeg ligesom følte, at man nåede en drøm, hvor det var en urealistisk drømmebil. Ja. Altså, Superen var selvfølgelig også til at starte med, ikke? Men det blev jo ret hurtigt realistisk, eller ret hurtigt, men du ved,
det kunne lade sig gøre, ikke? Ja. Viberen, det var sådan lidt en anden klasse. Ja. Du ved, hvis vi går de år tilbage. Ja, nu, nu er det jo nok den samme prisklasse. Det tror jeg. Men dengang, der var Superen jo ikke så dyr i forhold til. Så det var første gang, jeg ligesom havde den her, wow, Viberen er jo samme kategori som Ferrari, du ved, og sådan noget. Altså, du ved, det var sådan... Amerikansk Ferrari. Ja, præcis. Ja. Altså, du ved, for mig, om at gøre det, ville jeg hellere have en Viberen, jeg ville have en Ferrari eller en Lamborghini på det tidspunkt. Lamborghini har faktisk været med til at udvikle motoren til, til Viberen. Så det var meget... sindssygt, altså så virkelig sindssygt for mig. Ja. Og det var så faktisk her, jeg også startede min YouTube-kanal op, processen med at købe min Viber. Ja. Og så begynder man jo ligesom at blive præsenteret lidt for det her, du ved, mere vil have mere, og hvad er det næste mål? Så ser jeg DDI, Lamborghini, det er det næste. Det skal jeg bare have. Ja. Og så er det jo så, at jeg fremlægger den her idé med min mor, med Driving Dreams. Ja. Og hun... vi køber jo faktisk den her... Den hvide Lamborghini, den køber vi sammen. Ja. Spideren her. Og min mor lægger noget finansiering til den. Altså hun finansierer bilen. Ja. Og jeg arbejder mig så ind i den virksomhed, vi har ved at arbejde med kørslerne og promovere det og sådan ting. Så det er her, min mor, hun har været... hun har kunnet hjælpe, ikke? Ja. Hun køber den her Lamborghini og finansierer den, og jeg arbejder mig så ind i en fælles virksomhed, vi starter op. Og så begynder folk jo, åh, det er mors bil, og bla bla bla, og sådan ting. Og så er det jo så, jeg får det her, jeg har en trængelse til, fordi Spyderen er egentlig ikke den, jeg synes ikke, det er en pæn Lamborghini. Mm. Og jeg vil jo gerne have en lukket, og så er det jo så, jeg begynder, på det tidspunkt er mit YouTube faktisk begyndt at gå rigtig godt, jeg tjener faktisk rigtig gode penge. Ja. Jeg arbejder også hele tiden, men jeg tjener faktisk rigtig, rigtig godt på merchandise, du ved, reklamer for YouTube, at jeg har samarbejdspartner, du ved, det kørte sgu bare. Ja. Og jeg får lidt det her behov her for ligesom at sige, at jeg skal sgu have min egen Lamborghini, fordi at jeg er sgu træt af at høre på det her, det er mors bil. Ja. Og så er jeg jo så på udkig efter en, og finder jo så frem til den her Super Leggera, den orange. Ja. Og for at få penge til den, så skulle jeg jo så sælge en bil. Der solgte jeg så min Nissan 350Z. Nå ja, gud, den havde jeg ikke glemt. Ja. Den fyldte med meget organ. Ja, det gjorde den. Er du sindssygt, der er lavet mange ting på den. Ja, ja. Ja. Men den sælger jeg jo så, eller det vil faktisk sige, at jeg får den ikke solgt. Jeg har så faktisk i mellemtiden betalt min Viber stort set af på det tidspunkt, har jeg skyldet ikke noget. Og for sådan altså ringer til banken og siger, prøv at jeg har fundet den her Lamborghini, jeg vil rigtig gerne have den. Jeg har en Nissan 350Z, som jeg sætter til salg, men jeg skal i den her Lambo, og jeg bliver nødt til at handle nu. Kan vi finde ud af noget? Mm. Og så, jamen det var ikke noget problem, så jeg låner faktisk pengene indtil at, du ved, min 350'eren så er solgt. Ja. Så det er jo bare sådan et midlertidigt lån indtil min bil er solgt. Så da 350'eren så er solgt, jamen så indfrier jeg jo så lånet på Lamboen. Ja. Eller i hvert fald, du ved, den udbetaling, der skulle være, eller hvad man kan sige. Ja. Ja, det var så også, den var 210.000. Så det var mange penge, jeg skulle finde. Ikke? Men altså, jeg fik stort set finansieret det hele igennem 350'eren. Så det var fint nok, og så havde man jo så en Lamborghini, ikke? Og så havde min egen, men rygterne kørte jo stadig. Om det, så er det også morsvorm, ikke? Dem kan du ikke dræbe, og det er jo fordi, det er det her med, at i Danmark har vi jo svært ved det der anerkende, at folk de skaber noget og gør noget godt. Ikke? Men det er sjovt nok, for hvis du så ser sådan som Jesper Buch, så synes alle, han er fantastisk. Hvis du hører hans bog, hvordan han er kommet til at tjene alle de der penge, så har han altså også været en badass over for en rigtig mange mennesker. Ikke? Ja. Jeg bliver bare nødt til at sige, altså, det er jo bare sådan, det er, ikke? Det er det. Altså, anyway. Ja. Det var, jeg synes nogle gange, det er lidt svært, det der med, at folk er svært ved at erkende, men dem, de så erkender er vildt gode, de har altså også gjort det på nogle tavlige måder, ikke? Altså. Ja, men jeg vil jo ikke engang sige, jeg synes jo ikke, vi har jo ikke gjort noget tavligt. Det mener jeg heller ikke, vel? Men altså, jeg har fundet min egen vej til ligesom at komme dertil, jo. Og det har folk bare svært ved, fordi mange folk vil jo også gerne selv, men får ikke gjort det. Ja. Men der, hvor jeg så synes, det er lidt mærkeligt, det er så det her med, at prøv, jeg går jo ud og siger, at den hvide Lamborghini, det er en fællesbil, jeg har med min mor, ikke? Ja. Hvor at den orange, det er jo min egen. Mm. Hvorfor skulle jeg skjule det? Altså, hvis hun var med i den orange, hvorfor skulle jeg så skjule det, når jeg lige har været ude og sige det med den hvide? Nej. Altså, det giver jo ikke mening, at folk de så sidder sådan. Altså, men det er folk. Jeg kunne forstå, hvis jeg havde skjult, at min mor var med over den hvide. Ja. At folk finder ud af, at det var hun. Ja. At så tænker man, om så skjuler han noget. Men jeg har ikke skjult noget. Nej. Altså, men det er en helt anden... Det er en anden dialog. Ja, altså. Men altså, det...
Og så, ja, nu så har jeg jo prøvet den orange, den kørte fandme godt. Den ja. Var bare pisse sjov, ja. Det var den. Ja. Og så, Røgsom, så kom drømmen jo så om en Aventador, fordi ja. Du ved, nu har jeg haft Superleggeren, jeg havde alligevel haft den i 2 år, jeg havde kørt 30.000 i den på 2 år. Og det bliver også bare... det er også meget. Ja, det er jo sindssygt. Jeg brugte den jo til alt. Jeg kørte ud og handlede, jeg brugte den jo som hverdagsbil. Jeg kørte den hver dag. Men det var pisse fedt. Altså, prøv, ja. Hvor mange kan sige i så tiden, at de har daily drivet 3 Lamborghinier? Mm. Ah, 2. Den hvide daily driver jeg ikke, men Superleggeren har jeg daily drivet, og Aventadoren har jeg også. Det er, ikke det er næsten kun de lige, ikke? Ja, men det var sådan, jeg har tænkt, at du ved, de skal sgu bruges. Men drømmen kom jo så lidt til at komme herover, hvor at du ved, jeg nu skulle have det ultimative. Drømmen har altid været Aventadoren. Ja. Og det var et stort spring for mig at tage den. Men det var et rigtigt tidspunkt for mig. Og igen, tingene kørte også godt på det her tidspunkt. Ja. Og så tænkte jeg, jamen det er nu eller aldrig. Ja, mulighederne er åbnet sig jo, ikke? Ja, det er lige præcis. Ja. Så ja, så det er egentlig lidt min bil. Jeg har mange andre biler, også M2'er, som vi også var inde på, og alle mulige BMW og alt muligt sjovt. Ja, sjovt du også meget til BMW. Jamen, jeg har jo fået en rigtig stor kærlighed til i46'en, efter den reddede mit liv i den her ulykke, hvor jeg blev påkørt. Ja. Så den har et eller andet specielt, og det skal være en coupé. Men der har jeg et eller andet specielt, ja. Det har jeg. Jeg vil jo sige, at det du står for er jo, altså du har haft nogle drømme, ikke? Du startede din YouTube-kanal op, og det startede, ja, jeg kan ikke huske, hvor mange år siden det er, men det var bare... I 19, ja. Og hvad hedder det? Og du har haft en drøm om en Aventador, og uanset hvad der skete i den sag, så har du fulgt din drømme, og du er den eneste danske YouTuber, der har nået det. Ja. Altså, så det er ret stort, ikke? Ja. At du har gået efter en drøm. Så er det godt være, at der er sket nogle ting nu, og tænker, dem synes jeg også, vi skal have med ind over, fordi det bliver jo i virkeligheden... Jeg ved ikke, om man kan sige, at det er en dårlig beslutning, men man kan sige, hvis vi lige tænker med det, som vi har kendskab til, og du ved jo mere end os, så må man sige, at du har nået dit mål, som jeg sagde til dig, hvad fanden er egentlig det næste? Kan du huske, jeg sagde på Spotborn, nu har du den her, og det er din drøm, og du har nået et mål. Ja. Hvad fanden så nu, ikke? Ja. Kan du huske mit svar? Ja, du sagde bare, det her det er bare helt perfekt, det er mig, jeg skal være her. Ja, præcis. Ja. Jeg havde nået der, hvor jeg ville. Ja. Og for første gang i mit liv, Thomas, der stod jeg et sted, hvor jeg tænkte, nu skal jeg ikke strejfe efter mere. Nej. Er du sindssygt, det var en fed følelse. Ja. Fordi jeg har altid haft den sygdom, plejer jeg at sige, mere vil have mere. Ja. Men det er jo, og så alligevel, nu siger jeg sygdom, fordi det kan fylde rigtig meget herop, og aldrig være tilfreds. Ja. Men til gengæld, så driver det også. Så der er også noget positivt i det. Men for første gang i mit liv, da jeg stod med Aventadoren, der stod jeg et sted i mit liv, hvor jeg tænkte, alt er perfekt. Ja. Jeg skal ikke have mere. Ja. Altså, jeg gik ikke og kiggede på, jeg skal have den her bil, jeg skal have den her bil næste gang. Ja. Fordi det var min ultimative drøm. Og det var det fedeste at have været der. Ja. Men altså, drømmen tog jo en sørgelig drejning, og jeg tror, at nu siger du jo selv, om det var et dårligt valg, og sådan sådan. Ja, det var det jo, hvis man skal se tilbage, så havde jeg jo stået bedre i dag, hvis jeg havde beholdt Superleggeren, ikke? Ja. Men på den anden side... Så har du ikke stået med det stempel, hvor du siger, at du har gået efter dine drømme, og du rent faktisk har nået dem som den eneste. Så havde jeg stadig gået ud i garagen og stået og kigget på Superleggeren og tænkt, ej, hvor ville jeg ønske, det var en Aventador. Ja. Og hvor er det et eller andet sted forkælet at gå ud og sige, ikke? Jo, helt sikkert. Men på den anden side, så har jeg haft brug for at forfølge den drøm, for at nå til den livserfaring og den viden, jeg har i dag. Ja. Og jeg har ikke så travlt med faktisk at opnå det igen, fordi nu har jeg prøvet det. Ja. Og det har, jeg har fundet en mega ro i mig selv efter det her. Ja. Og det er jeg virkelig stolt af. Ja. Altså som oprigtigt, jeg er virkelig stolt af, at jeg som person kan have nået til et sted, hvor jeg tænker lidt mere klart på en eller anden måde. Men det tror jeg, det tror jeg, du kan, fordi at du netop har nået dit mål. Mm. Andre mennesker, der ikke har prøvet deres mål, eller nå deres mål, de går jo det her med, at de drømmer om det, og drømmer om det, og drømmer om det, og føler egentlig, ah, måske er en fiasko for ikke nå det. For jeg ved lige præcis, hvordan du har det. Jeg drømte om en super, det fik jeg så lige pludselig. Så i 2007, da jeg så R8 med de der lygter, og bare smask for helse til, hvis jeg nogensinde kunne få en R8. Det er også lykkedes, ikke? Okay, altså, hvad så nu? Ja. Altså, hvis vi ikke har haft vanvidsloven, så er mit næste mål jo været at kigge efter en hurricane, fordi det var ligesom et realistisk mål, jeg kunne nå. Ja. Men på grund af vanvidsloven bare så, nu tror jeg faktisk, jeg går tilbage til veteranbiler, fordi det her, det magter jeg ikke. Jeg tror, og det er også, at vi tilknytter en kommentar, det der med, at du siger, at du vil have det næste og næste og næste, og det er også det, der driver dig. Mm. Det er vi mange, der har. Vi kalder det ADHD. Nå, ADHD, det er det det, eller hvad? Det er jo sådan en type. Nå, så jeg sgu også ADHD, tror jeg. Det er sjovt. Jeg holdt op med at spørge sådan folk, men jeg næsten alle den her podcast, de har det. Og jeg har selv fundet ud af, at jeg har det. Ja. Og
det er kommet til den, jeg tror ikke, at man kan skabe noget, hvis du ikke har det. Mm. For den energi, det kræver at bygge en virksomhed, bygge YouTube, eller hvad søren det er, du arbejder, tjener penge og sådan noget, hvis du ikke har den energi. Det er drive, ikke? Det er drive. Ja. Hvis du ikke har det, så kan du ikke noget. Mm. Og jeg ser det på politikere, jeg hører, Manu Sareen har en ADHD-presse, han har også skabt helt vildt meget. Man kan ikke engang selv se det. Mm. Altså, det er sådan en underlig balance. Og det er lidt synd, ikke? Det er meget synd. Ja, meget fordi at man skal jo virkelig huske nogle gange at stoppe op, trække vejret, og så tænke, og så anerkende sig selv. Ja. Altså, men det er vi ikke gode til. Det godt. Jamen, det er vi ikke gode til. Og det er måske, jeg ved ikke, om det er dansk jantelov også, men det skal heller ikke, skal stå og sige, har kæft, jeg er dygtig, vel? Altså, nej. Det må man jo ikke. Man kan godt gøre det på en ydmyg måde. Ja. Jeg tror også, du ved, det er der, hvor jeg er nået til nu. Jeg, altså, for at være helt ærlig, jeg er fucking stolt af, hvad jeg har opnået på den tid, jeg har været på YouTube. Og man kan ikke tage det fra dig, for du har gjort det. Præcis. Du har haft en drøm, og det er rent. Uanset hvad der sker nu, så har du gjort det. Ja, og jeg kan bare se folk på nettet, de sidder og høvler mig ned nu, fra Lamborghini til Mazda. Og jeg står bare sådan lidt, nå ja, men prøv at, jeg har faktisk været et sted i mit liv, hvor jeg ville være. Det kan være, men jeg har været der, det kan du aldrig tage fra mig. Nej. Altså. Og der kan jo ske det, som der sker for dem, der har prøvet det, ligesom jeg har det lidt nu. Så fedt var det heller, ikke? Mm. Nu har jeg prøvet det, det var sgu meget fedt at køre R8, men så... Og så er man ikke så travlt med... Så er du ikke så travlt med, for nu har du prøvet det, og du har fundet ud af lykken og alt det der. Heller ikke det, det er fedt, og det er sjovt. Mm. Ingen tvivl om det. Men det er jo ikke lykken. Nej. Men alle dem, der ikke har prøvet det, de står bare der og har at skyde ned, fordi de jo ikke selv kan nå det imod. Ja, det er jo det, der sker hele tiden. Ja, det er det nemlig. Og det er også derfor, vi nogle gange har det med at sige, jamen det er også Danmark og jantelov. Ved du hvad, der slog mig forleden dag? Mm. Der var mange, der snakker jantelov. Hvor mange ved egentlig, hvad jantelov er? Jeg har faktisk overvejet at lave en YouTube-video med de 10 jantelovsbud, for jeg tror faktisk ikke engang, folk ved, hvad det er. Det kan da godt være. Så siger jeg, det har ikke noget med jantelov at gøre. Mm. Jo. Det, og jantelov er ikke dansk, det er jo nordisk, ikke? Ja. Men, det sidespring. Nu skal vi til at tale om alt den ballade, der har været omkring hans Lamborghini. Men det bliver desværre i næste afsnit. Vores gode dialog har taget så lang tid, at vi bliver nødt til at dele den her podcast i to. Jeg håber, I vil lytte med på en næste afsnit.